Velkommen til Ytringsblik podcast. Alexander Valøre sammen med mig som altid frihedsaktivist Lars Krav Andersen. Hej Lars. Hej. Og i denne uge der har vi to knivskarpe gæster med til at dykke ned i ugens emne om liberalisme. Vi har fra den uafhængige liberale netavis 180 grader har vi chefredaktør Klas Tejlgaard. Klas er desuden også tidligere migrationsordfører for Liberal Alliance Ungdom, stifter af foreningen Gudløs Ungdom og nuværende bestyrelsesmedlem i foreningen Frafalden. Hej Klas. Hej, tak for invitationen, og jeg er også med i sådan noget, der hedder Index on Censorship, det er sådan en ytringsfrihedsorganisation. Du har et af de længste LinkedIn-CV'er, jeg nogensinde har set. Hvis vi skulle nævne alt, du var med, så kunne vi jo ikke lave andet end den her podcast. Du er den største foreningsmand, jeg har kendt i mit liv. Det er noget med at starte med, og så lige være der et år, og så skride igen, og bare håbe på, at der er nogle andre, der griber på den. Ikke? Ja. Det er sådan, det fungerer. Det kan fandme også noget. Og så har vi selvfølgelig Jonas Erby, specialkonsulent hos CEPOS, med fokus på regulering, offentlig spil og transport. Jonas er desuden også været på podcasten Regelstaten. Den kan også anbefales. Ja, den kan nemlig rigtig meget anbefales, især for liberalt interesserede mennesker, som jo også er det emne, vi skal ned i dag. Hej Jonas. Hej. Kan jeg lige reklamere for vores Instagram-profil? Ja, gør det. Åh oh, ja, som også hedder Regelstaten, ja. Hvor vi har eksempler på blanding mellem tosset og skadelig og skøre lov, tror jeg. Ja. Og problematisk lov. Ja. Og der er kommet overraskende mange følgere, synes jeg. Det er ret fedt. Ja. Hvad vil det sige, overraskende mange følgere? Sådan 5-6.000? Ja, 5.000. Ja. 5.000 har vi nu. Og der kom løbende. Jeg ved slet ikke, der var så mange liberalt interesserede mennesker i Danmark. Det er der bare. Man skulle ikke tro det. Du har vundet dem alle sammen. Der er 5.000, så faktisk, er der ikke flere. Jeg tror faktisk ikke, de alle sammen er liberale. Jeg tror også, der er nogen, der bare godt kan se, at der er nogle lov, der er fuldstændig gakket. Ja. De er også sjove, de der. For eksempel, der er en lov om, at du skal have begge fødder på pedalerne, når du cykler. Og det er det? Ja, det er der. Jeg har blevet undervist i det, så ja. Har du været undervist i det? Nej, jeg har ikke anholdt nogen for det. Jeg tror ikke, betingelserne er opfyldt. Men ja, begge fødder og begge hænder, med mindre du viser af. Ja, og man kan sige, det er jo godt råd, men skal der være en lov om det, ikke? Ja, præcis. Det er svært at cykle, kan man sige, hvis ikke man har... Man kan jo cykle med en fod, det tager lidt længere tid, men nul fødder er jo fuldstændig væk, ikke? Ja, så triller man. Ja. Var han elcykel? Ja, det kunne man sige. Triller man så ikke, eller kører, eller sådan noget? Ja, jeg cykler man kun, hvis pedalerne kører rundt. Det kan godt være, der er en definitionsting der. Hvad for nogle lov er der ellers, der er sådan mest i øjenspringende, kan man sige, der er totalt tåbelige? Altså, hvad skal vi... Skal vi have sådan nogle nogen? Du må ikke parkere foran din egen indkørsel. Hvad? For eksempel. Fordi det må man bare ikke. Som det jo er. Ja. Der var det der med vinflaskerne også. De må ikke være 76 centiliter. Ja, de skal være 75 centiliter. Ja, de må ikke være 76. Hvorfor? Eller 74. Det er bare sådan der. Det er fordi... For at beskytte forbrugerne, tror jeg. Ja. Så hvis man kan jo ikke finde ud af, hvilken mængde man køber af vin. Ja. Og nej. Alle ved jo godt, at det vigtigste ved en vin er mængden. Ikke? Mm. Jo, mængden gange alkohol. Ja, selvfølgelig er det. Fuldstændig irrelevant. Præcis, men det er jo det. Jeg har jo lige haft intro på CBS. Der vil jeg sige, det er mængden, det handler om. Og procenten. 100%. Måske også prisen faktisk. Billigere jo bedre, ikke? Ja. Jo. Ja. Jeg synes faktisk, den med vinen er jo sådan et godt eksempel på, altså man regulerer om det, man kan regulere med. Det er nemmere så at styre størrelsen på flaskerne, end det er at styre kvaliteten af vinen, selvom det vigtigste jo egentlig er kvaliteten af vinen, ikke? Og alkoholprocent. Ja, hvad med en papvin? Den må vel være, den størrelsen vil være, eller hvad? Jamen, der er nogle spring, altså, okay. Så det må godt være en liter, og jeg kan ikke huske alle tallene, vel? Men altså, de må ikke være 76. Det er fandme vigtigt. Det er godt, at der er styr på den slags ting. Altså, jeg vil ikke have en vinflaske, der er intensivt. Det er fandme vigtigt. Det er godt at høre. Mm. Ja, i Helsingør, der var der sådan en jeg ved ikke, om det var en... Det var i hvert fald noget, man gik og snakkede om, at der var den her regel i Danmark, som ikke var blevet fjernet. Jeg ved ikke, om den stadigvæk eksisterer. Jeg regner ikke med, at du kan alle regler udenad. Men der gik folk i hvert fald rundt og snakkede om, at hvis isen nogensinde skulle fryse over på Øresund, så var der den her gamle lovgivning, der hedder, at hvis svenskerne gik over isen, du har måske også hørt, så må man slå det med en pind. Du må slå dem ihjel med en pind, og det er straffrit. Det var det, jeg havde hørt. Ja, det er sådan, jeg havde fået at vide, at du må dræbe svenskerne, hvis de kom gående hen over isen. Men det skulle være med en kip. Hvis det var med andet end kip, så er du færdig. Lige præcis. Ja. Så jeg siger, masser af gange i min ungdom, der har vi siddet og drukket os fuldt op på Kronborg, kigget ud over og ventet på, hvornår fryser Øresund over, hvornår må vi gå ud på isen. Så ja, det er, jeg ved ikke, om det er en skrøne, eller om den det er god. Har de det samme lov i Sverige? Fordi det skal man jo lige vide, hvis der bliver hammerne. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er lige spare pengene til broen. Ja. Om de kan lide os lige så lidt, som vi kan lide dem. Eller det er i hvert fald, helsingøranerne har nogle gange lidt... forbehold. Men der er faktisk den der, I kender godt det der med, hvis æblerne hænger ud over offentlig vej, så må man spise nogle æblerne. Ikke? Men det er jo faktisk en regel fra 1684, så vidt jeg husker, der regulerer den, hvor det står noget med, at man må plukke til, altså det man kan spise på stedet. Ja, du må, og hvis du skal plukke bær eller i dag som eget behov. Bær eller nødder i en skov, der må du plukke, hvad der kan være i en hatfuld. Det er hattens størrelse, der afgør, hvor meget du må plukke. Ja, det bare have en mega hat. Du skal have en rigtig sombrero, eller bare, ej. Ja, direkte ud af Mexico. Jamen fedt, jamen, så er vi jo i gang. Altså, jeg tænker, for dem, der lytter med, og som måske
du ved, når man hører meget omkring liberalisme i USA, det er én ting, liberalisme i Danmark er noget andet. Hvad betyder klassisk liberalisme i bund og grund? Det er jo klasse svar på. Jamen, altså i USA, så der kommer man altid til at sige, I'm a liberal, og så er det jo at være sådan skør venstrefløj så i virkeligheden, ikke? Altså i Danmark, så synes jeg bare, sådan, den rendyrkede liberalisme er der jo ikke meget af. Altså kig bare på Venstre, Danmarks Liberale Parti for eksempel, måske endda også Liberal Alliance til tider. Det er jo sådan noget med at altid tænke borgeren før staten, og sige, at staten skal være så lille som overhovedet muligt, og sådan samles om nogle kerneopgaver. Og så i virkeligheden ikke gå på kompromis med alle de frihedsrettigheder, vi har, ikke? Altså, fordi det gør det jo hele tiden. Og selvfølgelig vil der være, altså nu, jeg er ikke hardcore ancapper, ligesom Lars, men selvfølgelig vil der være nogle ting, som staten skal tage sig af, men ligesom så lidt som overhovedet muligt, og hele tiden prøve at holde staten sådan stangen, hvis man kan sige det sådan, holde øje med dem. Mm. Og det der sgu ikke særlig meget af i Danmark. Der kan vi godt lide staten, og jo mere, jo bedre næsten. Jeg ved ikke, om der er sådan en... Altså, jeg ved ikke, om grænsen er knivskarp. Det er der sikkert nogen, der er, som er mere indtil teoretisk stof, end mig, der kan sige. Ikke? Men man går jo fra et eller andet, altså, total fravær af stat, ikke? Til at sige, at vi skal have en stat, som beskytter individet mod overgreb fra andre. Ikke? Det er sådan nødvendigt onde. Og så er det den her neoliberale, altså den oprindelige, før det blev sådan et skældsord, så var det mm-hmm. oprindeligt sådan, at man vil sige, at vi skal have en stærk stat, der beskytter forbrugerne mod monopoler, og også tager sig af de allersvageste i samfundet. Ikke? Jo. Og hvad betyder liberal Danmark i dag? Altså, Liberale Alliance, var det ikke 40% skat, eller sådan, de gik til valg på for sidste gang, eller sådan noget? Det er jo ikke... Det er uambitiøst i hvert fald. Ja, men jeg tror i virkeligheden, når man snakker politiske partier, så skal man også lige tænke på, at de bevæger sig også i en eller anden virkelighed, hvor det, altså, hvor det handler om små skridt tit, ikke? Jo. Så, jeg tror, det var Anders Samuelsen, der på et tidspunkt sagde, at Liberale Alliance er et tog, som kører mod vest, ikke? Mm. Nogen står i Odense, andre står i Fredericia, og nogen vil hele vejen med til Esbjerg, ikke? Ja. Og lægge nye skinner. Ude i vandet. Jeg lavede på et tidspunkt... Om det stadigvæk er, det ved jeg ikke, men så betragte jeg i hvert fald mig selv. At jeg ved ikke lige helt præcis, hvor jeg synes, at nu er nok, ikke? Men hvis vi nu starter med at halvere regelmængden og halvere skatterne, så kan vi jo snakke om det til den tid. Mm. Og se efter, om det så skal være endnu mindre, eller hvor vi stopper hen, ikke? Ja. Men lever vi ikke i et relativt liberalt land, sådan historisk set altså? Er vi ikke bare nogle fucking brokkerøve, fordi vi kan jo godt ytre os, og vi kan jo også... Jo, vi er bare sure over, at Mette Frederiksen, hun er så populær, det er bare det handler om, ja. Ja, præcis. Ja, det er jo rigtigt. Altså, vi lever jo... altså, hvornår vil man helst leve i hele menneskehedens historie, ikke? Ja, det er jo nu. Det er enten nu, eller også i fremtiden, ikke? Jo, det er det. Sandsynligvis. Nu ved vi ikke helt, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Det kan jo godt gå bagløs nogle gange, men over lange stræk går det jo fremad. Mm. Altså, vi bliver mere og mere fri og får flere og flere rettigheder, når man siger. Ikke? Så jo, altså det er noget om, men det betyder jo ikke, at man skal hvile på laurbærrene. Altså alle de fremskridt, vi har gjort historisk, er jo kommet, fordi at vi har diskuteret vores idéer og har sat nogle krav til dem, der styrer voldsmonopolet og så videre. Ikke? Så det kommer jo ikke uden sværslag, kan man sige, alle de her ting. Nej, det er rigtigt. Jeg tror, jeg vil kalde mig selv for minarkist, egentlig. Altså sådan virkelig en minimalstat. Så er der sket noget siden podcasten. Det er det nemlig. Jeg så dig for 7 måneder siden, det er fordi det nemlig. Jeg sagde, at du ikke minarkist. Jamen, det var det for en podcast. Det var eventyrmand podcast. Jeg har udviklet mig. Jeg har rykket mig lidt. Det skal der også være plads til. Hvorfor den ændring? Jeg tror bare, jeg er sådan, du ved, nogle gange, hvis man sådan, jeg er meget principiel og teoretisk, og så er det bare svært at retfærdiggøre mange af de indgreb, som så den går ud over minimalstaten, altså du ved, forsvar, retssystem, politi, sådan nogenlunde, ja. Ikke? Det synes jeg bare er svært at retfærdiggøre. Så kan man altid have en diskussion om, skal der for eksempel være noget med at styre nogle monopoler? Det synes jeg ikke nødvendigvis, der skal for eksempel, og så videre. Så jeg tror, jeg er blevet mere liberal, jeg tror, jeg er blevet mere rabiat. Den der corona-lockdown har jo heller ikke været god, fordi jeg har siddet alene for mig selv på mit kontor og bare set en masse åndssvagt tiltag, og blevet mere og mere sur på staten, så jeg tror også, det er noget med det at gøre. Ja. Jeg har også læst lidt Nozick og sådan noget, så det er måske også derfor. Ja, fedt. Ja. Men det kan være, jeg ender på... Det kan være. Altså, jeg prøver jo at argumentere for... Du ender på ankab, er det det, du siger? Jamen, jeg blev inviteret med på jeres bådtur her. Okay. I havde i lørdags, hvor... Ja. Det er sådan en årligt ting, kunne jeg forstå. Ja, jeg var ikke selv med, men... Hvert år, kanalrundfartsbåd, så sidder der en masse ankapper med skattetyveri-t-shirts, og så sejler jeg rundt i København og råber af Christiansborg, og råber af folk, at de er slaver-agtigt. Ja, man kan både nå at råbe af Kongehuset og Christiansborg. Ja. Det er sådan, når hele vejen rundt om magten, kan man sige, i Danmark. Ja, det er skide godt. Jeg synes, når man snakker om liberalisme, er man også nødt til ligesom at kigge på altså de forskellige aspekter, fordi man kan godt have en... Altså en liberalisme, som ligesom er ens religion, og siger, sådan her burde mennesker leve, fordi det er det smukke. Og det er nok sådan, jeg ligesom betragter den her
ANCAP. Hvis bare alle mennesker levede i, uden at genere andre, så ville der overhovedet ikke være brug for staten. Og det ville være smukt, og det ville være det ligesom utopia på en eller anden måde. Og så er det sådan det mere personlige, hvor man godt kan sige sådan, at jeg vil egentlig gerne have, der hvor jeg bosætter mig, i den her lille vejforening eller sådan noget, der skal der sådan nogle konservative dyder eller sådan noget, der skal folk hejse flaget op, når det er, at der er dronningen har fødselsdag. Sådan noget. Det kan man godt have have i sit personlige liv, at man gerne vil have nogle andre værdier end det, man så vil have politisk, hvor man siger, politisk, der vil jeg gerne have staten, så er jeg altså beskytter individet, og ellers ikke gør så meget andet. Ikke? Så når man snakker om liberalisme, er man ligesom nødt til, synes jeg i hvert fald, jeg synes debatten, eller snakken bliver mere interessant, hvis man ligesom ser på det her, hvad er det egentlig, man har som sin religion, og hvad har man som sit private sfære, og hvad har man som sit politiske sfære. Ikke? Fordi jeg synes noget andet er også sjovt, der er også en værdimæssig liberalisme. Altså jeg havde en snak med Carl Valentin fra SF på et tidspunkt, hvor han mente jo, at han var måske den eneste sande liberal i Danmark, fordi at han værner liberale værdier. Og du ved, der er jo så forskel på sådan, hvad kan man sige, liberale værdier, demokrati, ytringsfrihed, så videre, religionsfrihed, og så måske liberalistisk økonomi, hvis I kan følge mig. Og mange, jeg selv inklusive, vil måske mene, de to ting hænger sammen, og det er svært at være ægte liberal, og ikke også gå ind for en liberal markedsøkonomi og så videre. Men der er mange som på venstrefløjen, som godt kan lide at sige, om vi er egentlig liberale, sådan værdiliberale. Du har Radikal Venstre, der er socialliberale og værdiliberale, men som ikke nødvendigvis går ind for sådan hardcore markedsøkonomi og så videre og så videre. Så der kan nogle gange også godt være det der skel der. Og så kan det være lidt nemmere at få folk med i debatten, hvis man siger, når lad os holde os til værdisnakken, og så være enige om, at vi synes alle sammen burkaforbud er åndssvagt. Og så kan man lige pludselig være venner med SF. Og det kan man ikke, hvis man snakker, at nu skal vi sænke med skatter og sådan noget. Helene? Jeg synes, det er meget interessant, det du siger med, at liberalisme ikke nødvendigvis dikterer, hvordan man har lyst til at leve. Det giver bare sådan en slags frirum, sådan en ramme for, som du kan udfylde med alt muligt mærkeligt forskelligt. Jeg bliver også som anarkokapitalist af andre anarkokapitalister nogle gange kritiseret for, jamen du er så konservativ, altså det er jo slet ikke, det passer slet ikke ind i den ramme, at du mener, at kernefamilien er bedst og alt sådan nogle ting. Men altså, jeg synes ikke rigtigt, man kan sige, at det nødvendigvis ikke harmonerer med hinanden, de to ting, fordi det giver bare en ramme til at kunne leve sit liv på en måde, og så hvordan du lever dit liv, det kan jo være som, du kan jo egentlig være stalinist og meget liberalt samtidig, kan man sige, altså du kan godt lave den konstruktion inde i hovedet og sige, ja, jeg har det her frivillige samfund, hvor vi alle sammen er enige om, at nu er vi altså stalinister og behandler hinanden helt forfærdeligt, frivilligt, men så gør vi det inden for den ramme, og så generer vi ikke andre, det sker selvfølgelig ikke, fordi de vil gerne nogle andre ting og blande andre ind i det, men det er meget muligt at kombinere tingene, hvor jeg tror egentlig den eneste sådan rigtige politiske ideologi, der er åben for at kunne kombineres med andre ting, altså du kunne ikke kombinere socialisme med fascisme, for eksempel. De ryger totterne på hinanden med det samme. Men du kunne egentlig godt kombinere et socialistisk samfund med et liberalt samfund, fordi slår jeg bare løs, bare ikke generer andre. Mm-hmm. Mm. Ja, man kan sagtens have, at jeg bor i sådan en haveforening på Amager, ikke? Og vi kan jo sagtens vedtage, at vi hjælper de ældre rigtig meget, eller folk, der er arbejdsløse, at vi vil komme med mad til dem, frivilligt og sådan noget, og have nogle regler, eller hvad nogle kraftige normer inden for... for vores haveforening, som ligesom er så vil sige, et socialistisk samfund i et liberalt samfund, hvor der ikke var de her skatter og afgifter og sådan noget. Så, så man kan sagtens have et socialistisk samfund i en liberal stat, men det er modsat lidt svært, ikke? Fordi hvis du siger sådan, jeg vil faktisk have et liberal her, hvor vi ikke betaler skatter og sådan noget. Så bliver du jagtet, ikke? Så kommer skattefar. Så får du den store hammer mellem øjnene, Men det er jo det, der er sjovt faktisk, fordi altså, det er derfor, jeg tror, jeg også er liberal. Det er, fordi det er sådan den eneste ideologi, hvor du faktisk giver plads til, at folk kan være anderledes end dig selv. Altså alle de andre ideologier, der prøver du at ensrette samfundet på en eller anden måde, og tvinge nogle normer og nogle værdier ned over hovedet på folk. Det gør du også i en velfærdsstat, som den vi har i Danmark. Men hvis du har en liberal stat, om den så er anarkokapitalistisk eller lidt mere pragmatisk liberal, eller hvad den er, så laver du rammerne for, at folk sådan selv kan tilrettelægge, hvad er det for nogle værdier og normer, jeg vil indrette mit liv efter. Mm. Og det synes jeg egentlig er det smukke ved liberalismen, ikke? Altså, at der er muligheden for det. At du kan have en liberal stat, og så kan man lave det samfund, man nu engang vil have. Og du kan så også have et lille minisamfund, en ghetto i en Amager-haveforening, hvis det er det, man vil. Ikke? En socialistisk ghetto. Ja. Jeg vil gerne bo i en ghetto, bare den rigtige slags ghetto. Jamen, det er jo det. Det er jo det. Ja. Hvordan blev I... liberale, i den art, I nu er. Altså, var det sådan noget, som I bare var?
Det er jo svært at sige. Ja, det skete jo nok for mig på sådan en meget mærkelig måde, i forhold til, at jeg var politibetjent en gang, og så startede narkotikaforbuddet. Altså, min tanker om narkotikaforbuddet startede jo det der med, at jeg tænkte, hvad er princippet bag det her? Og hvis det princip gælder på det her område, så må det også nødvendigvis gælde på nogle andre områder. Og så endte jeg det mærkelige sted, hvor jeg så endte. men der er mange, der har sådan nogle teorier om, at folk er jo nærmest født liberale. Altså, du kan jo... Der er nogle genetiske ting, nogle personlighedsmæssige medfødte ting, der sådan lidt indikerer, hvor du egentlig ender politisk. Og det tror jeg egentlig er ret sandt. Jeg tror ikke, at den fri vilje er så stærk, at du ender lige, hvor du gerne vil. Du har nok nogle præferencer, helt fra du udklækker, som man så må sige, tror jeg. Hvad med dig, Klasse? Hvad tænker du? Jamen, jeg er jo vokset op i et ræverødt hjem, faktisk. Min far har været folketingsmand for SF, og min mor er kommunist i virkeligheden. Stadigvæk? Ja. Okay. Så jeg forsøgte mig lidt med noget i 8. klasse. Jeg interesserede mig for politik, og så ville jeg gerne være med i et eller andet. Så tænkte jeg, at min fars gamle parti har også været SFU-formand. Og der var en pige, jeg var forelsket i, da jeg 8. klasse meldte sig ind i SFU. Så tænkte jeg, herre gud, lad os lave noget folketingsvalgkamp sammen, se hvad det ender med. Det er sådan 8. klasses ting, det holdt ikke engang sommerferie. Det er en ædel grund. Ja, meget nobel grund, ja. Det kan noget. Ja, jeg lød som om, jeg var socialist for at prøve at score en. Så det tror jeg, der er mange, der gør, faktisk. Det tror jeg også. Jeg tror, det er meget. Jeg modererer også nogle gange mine liberale ting, hvis jeg lige skal sådan sidde og charmere en socialistisk dame et eller andet sted på en bar. Men det, ind på toga. Ind på toga. Der er så skide mange socialister, der er ikke på toga, gudskelov. Men så kom jeg hjem fra sommerferien der, sommerflingen der i 8. klasse døde ud, så gik det ligesom op for mig, hvad fanden var det egentlig, jeg havde meldt mig til. Så sad jeg og drak en øl med en, hvor han begyndte at snakke om Lenin, og også havde nogle gode tanker, man kunne sympatisere med. Og der var en, der fortalte om noget hverdagsseksisme, hvor en mand havde lagt en hånd på hendes skulder, da han spurgte hende om vej ind i byen og sådan noget. Og det var et fast punkt hvert møde, hun skulle fortælle om hendes hverdagsseksistiske oplevelser. Og dem var der mange af hver uge. Hvor jeg bare tænkte, fuck. Ja, pas på. Og så, du ved, så tænkte jeg, okay, jeg skal lige finde ud af, hvor jeg så hører til. Og så gik jeg og tænkte lidt over det, og jeg kom til en masse fester i Radikal Ungdom. Men jeg blev aldrig sådan rigtig medlem, fordi jeg jo godt mærke, det ikke var der. Og så begyndte jeg i 1. G at lave en masse republik nu, der på det tidspunkt hed den republikanske grundlovsbevægelse. En forening, der arbejder for at afskaffe kongehuset. Og når du snakker om afskaffelse af kongehuset, så grunden til, at du gerne vil afskaffe det, det er meget principielt. Ikke? Altså, det er sådan noget med liberale værdier, du vil gerne have, der skal være ægte demokrati i Danmark. Du vil gerne have, at der skal være religionsfrihed og så videre. De kongelige må ikke engang stemme til valg, for eksempel. så det er mange af de der liberale værdier, og så tror jeg, at jeg lærte at sætte meget pris på dem, fordi jeg dykkede lidt ned i det. Så med den indgangsvinkel, der hed sådan, den republikanske kamp imod monarkiet. Og så lærte jeg det egentlig på den måde, tror jeg. Og så gik det op for mig, hvor vigtige de her værdier var. Og så tror jeg, jeg blev lidt ekstra liberal, da jeg sådan, så begyndte jeg at læse op på det selvfølgelig. Læse sådan lidt forskellige værker, filosofer og sådan noget. Jeg tror, jeg blev ekstra liberal, da det gik op for mig. Sådan, så lavede jeg en demo imod kongehuset, hvor jeg blev jumpet af nogle gamle sure damer. Så tænkte jeg, fuck mand. Man kan ikke engang stå med skilt, uden at pøben kommer efter dig. Og så, hvad var det, der skete der? Du blev sådan rent faktisk fysisk antastet, ikke også? Jo. Jamen, jeg tror, der ligger nogle videoer derude, der var meget sjovt, så fik jeg lige lidt med nogle fødselsdagsflag og sådan noget. og så, det gjorde så også, at jeg begyndte at interessere mig meget mere for ytringsfrihed. Og så tror jeg, det er ligesom dig. Altså, hvis jeg tænker, at i ytringsfrihed bør de liberale principper gælde i virkeligheden sådan, så ubegrænset som overhovedet muligt, jamen, hvorfor skulle det så ikke også være sådan i resten af samfundet? Så er det meget, meget svært, når du først har sådan ligesom lavet den anerkendelse, så sige, jamen, hvorfor skal man ikke forsvare det i alle mulige andre sammenhæng også? Så det var egentlig min indgangsvinkel til, jeg tror det. Og så har jeg været med i Liberal Alliances Ungdom også jo. Er ikke mere, men ja. Ja, og nu er du chefredaktør for Danmarks, hvad jeg siger, mest liberale medie. Altså, det er jo i hvert fald... I hvert fald mest Mette Frederiksen hedske. Ja, det kan være. Jeg havde en snak med Anders Krab fra Berlingske Media, hvor han sagde, han synes da egentlig, de har været meget strenge ved hende under coronakrisen på Berlingske. Så kiggede han, det er jo ingenting i forhold til dig, du hader hende jo. Og så må jeg sige, det er faktisk lige ved, ikke? Altså, i hvert fald under coronakrisen. Ja. Ja. Men er du egentlig liberal? Nej, jeg vil sige, altså, jeg tror, jeg læner mig mere i liberal-konservativ retning. Jeg vil ikke sige, at jeg er liberalist, eller jeg er et eller andet. Du er ikke blevet påvirket lidt, mens I har lavet den her podcast? Jeg bliver påvirket ved en studio, så siger Lars Landet, hvor jeg må ikke hjem og tænke over, hvad fanden, det kan da godt være. Det kan også være, det ikke bare, nej, han er bare crazy. Jeg ved det ikke, der er alle mulige jeg forskellige. Jeg prøver at hjernevaske ham. Ja, ja, men det er godt. Men det går meget langsomt. Men jeg kan huske også, der var et tidspunkt, hvor jeg arbejdede på et plejehjem, hvor at den her dame, jeg arbejdede sammen med, hun fortalte om, hvordan at hun skulle, hendes veninder, de kunne sidde derhjemme, og så kunne de få flere penge udbetalt, ved at sige, at de havde, der var et eller andet vejen med dem, de havde en sygdom, eller de havde ondt i hovedet, eller et eller andet.
Og så så jeg den her kvinde, som der skulle tørre røv på gamle mennesker, og den ene af de der gamle mennesker var en polakker, der kun kunne, han ville kun spise vingummi, og han skød kun grønt puha ud, og han tog altid damerne på brysten, hvor jeg var sådan lidt, altså hun lever det her liv, som er et mega hårdt liv, mega hårdt at være på sådan et plejecenter, og så er hendes veninder, de sidder derhjemme, og så kan de bare få fra staten, fordi de siger, at de har hovedpine. Og det fik mig virkelig til at tænke, altså der er et eller andet, der er i vejen, når det er så nemt at få for ting. Så jeg tror, jeg er for en stat, jeg er bare for en mindre stat. Så der er jo nogle liberale værdier i mig, men det er ikke, jeg er ikke gået helt i balalaika. Hvad med dig selv, Jonas? Jamen jeg... Jeg håber, du er liberal, egentlig, når det er Cepos i hvert fald. Jamen det tror jeg godt, jeg kan sige. Men jeg tror egentlig på et tidspunkt, var jeg meget mere planlægger. Altså jeg tror, i økonomistudiet, der det er rent om, at man bliver lidt mere, man får mere tro på markedet, men man får også meget tro på, at man kan planlægge. Det gjorde jeg i hvert fald. Altså at man ligesom kan designe samfundet, ikke? Og jeg havde nok det der lidt iboende i mig i forvejen. Men så var der alligevel nogle ting, som fik mig til at, sådan ligesom at tænke over. Jeg tror måske faktisk godt, det kunne være Liberal Alliance. Som fik mig til at tænke over, hvad det egentlig er. Altså hvad jeg egentlig sådan synes grundlæggende. Fordi før det var det bare sådan lidt, hvad jeg følte. Hvis jeg var et eller andet politisk spørgsmål, så sagde jeg bare det, jeg lige følte på stedet, sådan uden at tænke. Som altså, de fleste mennesker tilbage, nok i virkeligheden er politiske. Ja, ja. Men så læste jeg nogle af de liberale pamfletter. Jeg kan ikke huske helt præcis, hvor grundigt det var det. Jeg tror ikke, der var sådan helt tilbage til primærlitteraturen og sådan noget. Og kom til at tænke over, at det var sgu nok egentlig det der, jeg synes. Altså det var nok den holdning, jeg havde, det der med, at folk havde ret til deres egen krop som udgangspunkt. Og dermed også det, der kommer ud af deres egen krops arbejde, ikke? Og så blev det egentlig sådan en, hvor jeg sådan sagde, at hvis det var en ny problemstilling, så sagde jeg sådan, okay, jeg ved, det er det her, jeg synes, der er moralsk rigtigt, så hvordan kan man så ud fra det svare på det her politiske spørgsmål, der en gang er, ikke? Og så tror jeg bare, at det sådan blev mere og mere, altså når man så tænker logisk over tingene, så bliver ens følelse også draget lidt med det, så jeg blev mere og mere følelsesmæssigt alignet med min logiske tankegang, eller man siger, ikke? Men det var ligesom sådan, jeg kan huske, det var sådan et bevidst valg, at jeg sagde, at det, jeg vil være liberal, eller jeg er liberal. Og nu skal min udtalelse også på en eller anden måde afspejle det. Så det var sådan meget bevidst tilvalg på en eller anden måde, ud fra sådan, ja, nærmest sådan religiøse år. jeg havde sådan erkendelse. Eller ja. Ja. Hvorfor tror I egentlig, at liberalisme er så relativt upopulært? Altså, det er jo ikke en særlig udbredt ideologi i Danmark. Jeg ved ikke, hvor mange, der vil betragte sig som rigtig klassisk liberale imod velfærdsstaten og imod alle de der ting, som man går og er købt ind på i sådan et meget socialdemokratisk land. Altså, hvis det er sådan en pissegod idé, hvilket vi nok alle fire til del synes, hvorfor er det så ikke mere populært? Det er sgu et godt spørgsmål. Det er som om, at liberalisme, det er forbundet mere med folk, der har flere penge. Folk, der har flere penge, det er de onde. Og det er bedre at være en stakkels. Altså, der er sådan en weakness virtue, eller hvad man kan sige. Altså, det er sådan, der er... Jeg kan godt følge. Og jeg tror til dels også, der er noget af det der. Og især fordi, at, hvad kan man sige, i Danmark, der er det jo efterhånden en flertal af befolkningen, der er på en eller anden måde afhængige af staten for deres indkomst, og så er det et mindretal, der leverer alle de penge, som så bliver spredt ud til for eksempel folk, der sidder og har hovedpine, eller hvad ved jeg. Det kan også være folk, der er mere værdigt trængende, selvfølgelig, de findes også. Og så er det jo bare svært, hvis du kommer som liberal og siger, nu gør jeg egentlig det, at jeg tager noget af din overførselsindkomst fra dig, fordi jeg tror på, at du kan selv, men du har siddet i 5, 10, 15 år og været vant til bare ikke at kunne selv, ja, og fået det fortalt hele tiden, og så er blevet sådan et offer, ikke? Det tror jeg i hvert fald en del af det. Men problemet er, at liberalisme er jo så skide kompliceret. Altså sådan, det er jo meget mere kompliceret. For eksempel, nu nævnte jeg burkaforbud før. Det er meget nemt at sige, vi kan ikke lide burka, det forbyder vi. Men hvis du så kommer som liberal og siger, jeg kan faktisk heller ikke lide burka, jeg vil bare ikke lave et forbud mod det, og så synes jeg, vi skal diskutere og lave en idékamp. Det tager lidt længere tid, men det løser rent faktisk problemet. Så siger folk, det gider vi ikke høre på. Det er for kompliceret, og vil du godt lade være med at hive alle mulige smart ord op af hatten, og så gider de ikke lytte mere på det. Det er jo meget mere, altså sådan, det kræver. Uden at skulle ud af arrogant, det kræver mere at være liberal og sådan skulle tage liberal stilling til spørgsmål, end for eksempel bare at sige, jeg er for eller jeg er imod, og så bare lave et eller andet forbud, eller smide nogle penge efter det. Altså det er ligesom den nemme løsning. Ja. Og det er meget svært, tror jeg, som politiker, der er ægte liberal, at vise handlekraft, fordi det gør du typisk ved at sige, du får nogle penge, du får ikke nogen, og vi forbyder det her, og vi lovliggør måske det her. Det er som man plejer at vise handlekraft i politik, ikke? Så jeg tror også, det er derfor, det sådan, måske er så upopulært, fordi der er ikke meget handlekraft i hele tiden at skulle være så skide nuanceret, at man ikke gider at lave alt muligt. Så jeg ved heller ikke, om man kan sige, at det er upopulært, for der er jo meget, meget stor del af vores liv, der er liberalt. Altså der er jo ikke nogen, eller meget, meget få i Danmark, der mener, at staten skal blande sig i, hvem vi gifter os med, for eksempel. Ikke? Det gør den faktisk allerede, ikke? Fordi man kun gifte sig med en og sådan noget. Ikke? Og, ja.
Og den, ja, anyway, men staten er jo ikke liberal. Men de fleste, der er i hvert fald en meget stor del af vores daglige valg, som, som jo faktisk er liberale. Ikke? Altså, der er ikke nogen, der bestemmer, hvad du skal putte i din indkøbskurv, når du kommer ned i supermarkedet og sådan noget. Så, der er jo en meget, så det er jo kun den del, der er blevet en politik, som på en eller anden måde, hvor der altså, ikke er liberal længere. Ikke? Og det er klart, der er nogle af de her, altså der er nogle af de her, det man kalder public choice, man, altså sådan nogle særinteresser. Ikke? Der er nogen, der gerne vil have politikeren til at gøre noget for at melde sin egen kage. Og de særinteresser kan både være, altså fordi man gerne vil det bedste for andre, og siger, åh, det er sådan folk, de ryger, og jeg er ret sikker på, at jeg kan gøre det bedre, end de selv kan. Det er den der økonom-tankegang, ikke? Altså man kan planlægge og styre. Ja, lidt, ja. Men jeg vil måske nære sige, det sådan en kirkelig tankegang. Ikke? Ja. Jeg har sådan, når jeg selv holder oplæg, så har jeg sådan en, et billede, hvor der står to, der står sådan en præst, og så står der Al Capone, som begge to har sådan en skilt, hvor der står Prohibition Now. Og præsten, han gør det jo altså i god hjerte, ikke? Han mener, det er simpelthen bedre for folk. Altså, det er bedre, folk får et bedre liv. Hvilket muligvis er rigtigt. Måske, man ved det ikke. Nej, hvad? Ja, hvilket, han kan jo i teorien godt have ret, men den måde, man kommer der til på, er bare forfærdeligt. Det viser sig, at men det, han kunne jo ikke godt have ret. Han mente i hvert fald selv, han havde ret. Ikke? Så det var gode intentioner. Men Al Capone, han havde jo lidt den her... han havde nogle andre intentioner med det. Han havde tænkt, hvis alkohol er forbudt, så er jeg den bedste til at sælge alkohol, mens det er forbudt. Så jeg ikke blev styrt noget rig på det. Og i virkeligheden, så er der meget politik, det kræver nok begge dele. Ikke? Altså, det er meget svært at få en sag igennem, hvis du alene gør det for pengenes skyld. Fordi du vil blive afsløret før eller siden. Ikke? Så du skal ligesom have nogen med, som også gør det af godheds skyld, for de kan være... Det kan ligesom skubbe til dagsordenen på en anden måde, tror jeg. Ja. Så jeg tror også, at man ligesom er nødt til at se på det med... Altså, jeg synes, når jeg snakker med folk, så er der en meget, meget stor tiltro til, at man ligesom kan... Altså, de er lidt ligesom jeg var tidligere, ikke? Altså, man tror, at man kan designe samfundet fra oven, ikke? Man tror, at hvis man indfører en regel mod burkaer, så kan man... Så forsvinder de bare. Ja, så forsvinder problemet, ikke? Ja. Og det samme med... altså, der kom en regel 1. juli sidste år, om at man kun må pleje pindsvin, hvis man er statsautoriseret. Ja, det har jeg set. Det er sygt. Det er også en af dem, vi har på regelstanden på Instagram. Ikke? Hvor man siger, og jeg tror egentlig, de fleste mennesker synes, at det er en god idé, at hvis der er et pindsvin, der er kommet til skade, det var jo sådan meget, det er på en eller anden måde lidt nyttigt dyr. Jo, jo. Altså, så længe man ikke rører ved det i hvert fald. og jeg tror, de fleste mennesker synes, at det skal behandles godt, når det kommer til skade. Og de fleste mennesker kan sikkert også godt forestille sig, nogen, der ikke gør det. Og så tænker vi, hvis vi nu indfører en lov om, at man skal behandle det godt, og det sikrer vi ved, at det er så statsautoriseret pindsvinepassere, der skal pleje det. Super fedt, staten skal til at sælge det. Problemet, ikke? Problemet forsvinder jo ikke. Nej, det er det. Fordi for det første så ved folk selv ikke, at reglen eksisterer, og for det andet skal man også håndhæve den, og for det andet så kan der komme alle mulige utilsigtede konsekvenser ud af det her. Ikke? Altså hvad er folk, de lærer pindsvinene ligge? Fordi de tænker sådan, alt det røvende med at køre det. Bøvler, hvor finder jeg lige sådan en hen, og sådan noget, så lader de bare pindsvinene ligge og lide, i stedet for at give det noget, noget vand, eller hvad nu skal jeg. Og der kan også være en utilsigtet konsekvens, at reglen i virkeligheden bare bliver brugt til at så genere hinanden med. Ikke? Så hvis du ser, at naboen, han sætter vand ud til... Og der var nabokrig i forvejen, ja. Så ringer du til politiet og siger, at nu har han igen... sat vand ud til de der, for det er jo pindsvin. Hvad siger du? Man må ikke sætte vand ud til dem. Jamen, nej, jeg ved ikke præcis, hvad plejer det. Er det ikke mælk, de skal have? Det ved jeg ikke. Nej, de skal ikke have mælk. Okay. Giv dem vand, okay. Vand og katte med. Ja, jeg var dumme der, altså. Men det, jeg har aldrig skulle passe pindsvin. Jeg ved ikke, hvor plejer præcis går. Hvis du ligger dehydreret. Hvis du nu har kommet til at spærre ind i dit drivhus, og det så bliver dehydreret, så er vand vel i form for pleje. Ja, må man det sige. Så jeg ved ikke præcis, hvor grænsen er. Men det kan jo være, at folk så tænker sådan, kan vide, om det er ulovligt, og så lader de være. Jeg ved, om der er en pindsvine hotline, sådan. Og der kan også være og man andre, ringer 112 og siger, at der ligger et pindsvin her, og kommer og redder. Man ringer jo til Falk, altså. Det er jo, ja, det er nok det. Du, der har brækket sin vinge eller sådan noget. I min haveforening er der faktisk en pindsvinepasser. Er det det? Ja. Den har det hele, den her haveforening. Men, er det? Det er det bedste sted at være pindsvin, det er din have. Ja, det er det. Ja. Og derudover så er der så alle mulige andre utilsigtede konsekvenser, man kan forestille sig. Ikke? Altså det kan være, når folk de opdager, at der er sådan nogle tossede regler, eller regler, du er enig i, så mister de mere respekt for andre regler, der eksisterer. Fordi hvis de ikke lige sådan selv føler, at det her er en god regel, så begyndte jeg at sige, det den vedrører ikke mig, den regel her, for der er sgu så mange åndssvage regler, ikke? Som også lidt det, som jeg selv presser på for sådan, ikke? Så der kan være alle mulige utilsigtede konsekvenser inden for den her regel, men folk ser kun på den umiddelbare konsekvens, at okay, pindsvinene får det bedre, hvis det bliver passet af en autoriseret, i stedet for en eller anden tilfældig person som Klas, der finder på at give dem mælk, ikke? Ja. Så døde pindsvinene. Jeg havde troet bedre end dig. Og det der, hvis folk tænker det, jeg melder mig selv så tænker politikerne også, ikke? For de skal jo genvælges. Og hvis ikke de tænker sådan, så bliver det ikke genvalgt. Så ender vi jo med de politikere til. Men lige nu, der snakker vi jo meget om liberalisme i forhold til frihed. Jeg tror, at den bredere befolkning vil vel tænke mere, du ved, de sidste 10 år, der er det mest liberale, der er blevet snakket om, det er jo Liberal Alliance.
Der er man jo snakket om, der tænker man måske på Carina, eller man tænker på topskat, skal fjernes eller sådan noget, så jeg tror... Dyre biler. Altså, folk har vel mere en association med liberalisme i forhold til, til økonomi og den slags ting, end til frihed, eller hvad? Jamen, det er jo også, altså økonomi er også frihed, ikke? Fordi hvis staten kommer og tager halvdelen af din... Jo, men nu siger vi frihed i forhold til, at der skal være mindre reguleringer, for eksempel. Det tror jeg ikke, at så mange folk tænker på liberalisme som. Jeg tror mere det i forhold til liberalisme, det er for de rigere folk, ja, der har flere penge, og som ikke vil give til samfundet, eller sådan i den stil. Det tror jeg, du er ret i. Jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis kun er godt, at der er så meget fokus på den del kun. Altså, jeg tror, at det kan være med til at skræmme nogen væk fra økonomien. Folk, som gerne vil gøre godt, og som tænker, hvis staten får flere penge, så kan den gøre mere godt. Det, det kan man godt tvivle på, ikke? Men jeg tror, man er nødt til ligesom at have hele paletten med, hvis man snakker liberalisme, og skal overbevise folk om, at det her det faktisk er. Jeg er enig med Klaas i, det er jo skide komplekst, ikke? Altså, det er jo svært lige at sætte slogan op om at sige, vi fikser det, nu kommer corona, det fikser staten, no problem, vi har en plan for det her. Og når man så bare selv sidder som liberal, tænker jeg, okay, jeg kan se alle mulige problemer med det her. Ikke? Som du sagde før med utilsigtede konsekvenser, er det ikke en af de ting, der adskiller gode økonomer fra dårlige økonomer? Altså folk, der er gode til økonomisk tænkning, kontra folk, der ikke er særlig gode til økonomisk tænkning, at det er meget nemt at se den umiddelbare konsekvens. Altså man ved jo godt sin egen intention, når man laver et eller andet indgreb, eller sådan et eller andet, men rigtig tit har man svært ved at se, om hvad sker der så i skridt 2 og 3, og det der sommerfugleffekter, der spreder sig. Det synes jeg ret tit, folk er enormt dårlige til at se. Blandt andet nu har jeg beskæftiget mig meget med narkotikaforbuddet. Der er mange, der slet ikke har, enten har de ikke lyst til at se det, eller så kan de ikke se, at der er utilsigtede konsekvenser ved at forbyde X, Y eller Z stof. Så sådan noget med bandekriminalitet kunne hænge sammen med narkotikaforbuddet. Det er der mange, der sådan helt nærmest bare benægter og siger, nej, de vil slås alligevel. Og det er sådan, det er godt nok en mærkelig måde at se verden på, at der ikke kan være utilsigtede konsekvenser ved et eller andet kæmpe indgreb i økonomien. Altså jeg tror der er en bred... Jeg tror folk, de undervurderer de utilsigtede konsekvenser. Har I nogensinde hørt om Cobra-effekten? Nej. Hvad er det? Det er faktisk en meget sjov historie. Det var i Delhi, Indien, under det britiske styre der. Der var der problemer med at der var mange kobraer i byen der. Ikke? Og så fandt man ud af, at det ville man gerne gøre noget ved. Og så tilbød man så en dusør, for hver gang der kom en person med et kobrahoved, som slog en kobra ihjel, så ville han så få udbetalt en lille dusør. Og så tænkte man, så ville man komme af med det problem. Ikke? Og det lyder jo smart. Altså, du bruger markedskræfterne til at... der er nok mange liberale... som tænkte, det er en god, vi udlister opgaven til det private, ikke? Og så får vi løst det. Sådan, ikke? Det, der så skete, det var, at antallet af, altså, det vælte ind med kobrahoveder der, og britterne, de udbetalte kobra, eller hvad hedder det, dusører i massevis, og kunne så se, at de faktisk forsvandt sådan fra, altså, der var ikke længere, de støttede ikke længere på kobra hjemme i deres hjem og sådan noget, men det vælte ind med kobrahoveder stadig. Og så fandt de ud af, at de var simpelthen, folk var simpelthen begyndt at opdrætte. Ja, selvfølgelig. Så de havde sådan en tanke med kobra, der hvor de så opdrætte de her kobra, og så solgte dem til britterne. Og det seneste, det var jo iværksætteri. Det var ikke meningen. Det er fandme iværksætteri. Markedet fungerer, ikke? Ja. Det er i orden. Det reagerer på incitamenter. Og så tænkte man, det var ikke meningen. Og så lukkede man ned for den her dusør her. Og så stod der en hel masse mennesker med en helvedes masse kobra, og tænkte, dem skal jeg ikke bruge til noget. Ja. Off you go. Så hældte man dem ud, og så var der problemet endnu værre. Og det er jo en af de her utilsigtede ting. Og det er altså ikke, det er set masser af gange. Der er også noget med, jeg skrev et blogindlæg om det, man kan læse om, men det er sket masser af gange også i nyere tid, at man har forsøgt at gøre det her, og så kommer de her utilsigtede konsekvenser. Ikke? Ja. Og det er det bare, altså, det er der. Uanset hvilken lov man indfører, så vil der være nogle konsekvenser, man ikke havde tænkt over. Jeg tror mere eller mindre uanset, det kan godt være nogle enkelte, hvor det ikke sker. Ikke? Ja. Men der vil være nogle utilsigtede konsekvenser, man ikke enten, at man ikke havde tænkt over. Der vil være en del, som man havde tænkt over, men som er svære at kommunikere ud. Og så vil der også være nogle ting, man ikke har tænkt over. Ikke? Og den der respekt for, at når du går ind og så bruger, altså det gælder virkeligheden, det gælder alt, det gælder tvang i bred forstand. Ikke? Altså om det er så skatter eller regler, at så vil der være nogle usædvanlige konsekvenser, som man er nødt til på en eller anden måde at have respekt for. Altså simpelthen bare at sige, kan jeg se den her løsning, eller kan jeg se det her, det kan bidrage med en, altså ved den regel her, vil den kunne løse noget? Ja, det vil den godt. Men er vi 100% sikre på, at den her regel gør samfundet bedre? Det er sgu svært, ikke? Altså selvfølgelig vil der nogle gange være nogle ting, hvor man siger, at det vil den nok gøre. Men der er også mange ting, hvor man siger sådan, givet, der er nok lidt på hvem, ikke? Så måske skulle bare den grund lade være med at indføre reglen, fordi
at vi kan ikke gennemskue, hvad der kommer til at ske. Ikke? Mm. Og der tror jeg, at der er rigtig mange mennesker, og dermed også politikere, som tænker, at hvis vi tror, at den tæller til den gode side, altså de, hvis vi er 50% sikre på, at den virker, ikke? Så vedtager det rent, ikke? Hvor jeg tænker, jo, man burde nok være med 110%. Men det, der også er lidt sjovt, det er, at i Danmark, så skal du nærmest argumentere imod, hvorfor staten skulle gå ind og bruge tvang eller lave et indgreb, og du skal meget stille. At det er andet, end det burde være. Præcis. Udgangspunktet er, hvorfor skal staten ikke tvinge alle danskere til at gå med mundbind? Udgangspunktet er ikke, hvorfor skal de gøre det? Altså, eller sådan synes jeg tit, det ender med at være i debatten, og det er også bare, så er det meget, meget svært at argumentere imod, fordi så mange af de der ting kan på papiret lyde gode, og hvis du så for eksempel med mundbindskravet i offentlig transport, jeg tog metro hen, jeg havde ikke mundbind, jeg kan slippe afsted, fordi jeg har astma. Meget heldig. Blev du antastet af nogen, eller kigget mærkeligt på? Folk kigger vel på dig sådan lidt skævt, eller hvad? Jeg har været lidt bekymret, fordi at, jeg havde været i en artikel i BT om, at jeg synes, mundbindskrav var noget lort, så jeg kunne godt forestille mig, at der måske, hvis jeg var uheldig, var nogen, der genkendte mig og bare tænkte, det er idioten for BT, men det skete ikke. Kontrolløren spurgte ikke engang, hun scannede bare mit rejsekort. Okay. Så er der en eller anden pige, der lige gjorde sådan her, og så er jeg sådan, jeg har astma, og så snakkede vi lidt om det, og så hoppede hun videre. Så det er stille og roligt, synes jeg egentlig. Okay. Det er ikke sådan, at folk bliver sure. Du bliver ikke anti-mundbinds-shamed, eller sådan noget rømme-shamed, eller sådan et eller andet? Nej, det synes jeg ikke engang, jeg er blevet. Gamle damer kan godt lige finde på lige at tage lidt ekstra afstand, sådan demonstrativt. Det der med gamle damer, det er jo faktisk en af de utilsigtede konsekvenser ved mundbind, ikke? Altså, der er forskning, som viser, at folk de holder mere afstand til personen, der har mundbind på. Det er jo typisk af dem, der har været... altså udsatte personer, ikke? Ja. Så du har tænkt, okay, han har mund, det er ligesom en måde at signalere, at jeg er udsat, så hold lige lidt ekstra afstand. Mm. Og det signal fjerner man jo her, ikke? Det gør man. Det altså jeg har tænkt nogle gange på, om jeg skulle skrive noget om mundbind, men har egentlig ikke gjort, hvis, altså, det er sgu ikke den vigtigste, det er ikke det vigtigste problem, vi har i Danmark. Men det kan du altid lave, det der. Ja, man skal anvende sine ressourcer med nogle omtanke, ikke? Og hvis det virker, synes jeg også, folk skal gøre det. Men det er jo også mere ung spredebas end dig. Jeg kan jo bare lave rav. Ja, ja. Der er utilsigtede konsekvenser ved det, ikke? At man fjerner det der signal, så folk kan ikke længere se, hvem det er, der er udsat længere. Men det er også det der mærkelige sprogvej, at så skal du gå ind og sige, staten skal ikke tvinge danskerne til det. Hvorfor? Og så siger alle, hvordan kan du overhovedet finde på at stille, det, altså sådan, stille tvivl ved spørgsmålstegn ved, at staten skal gå ind og tvinge alle danskerne til at skjule deres ansigt, når de tager metroen, og måske også snart i supermarkedet. Og hvis du så betvivler måske det faktuelle grundlag for det og siger, at det er nødvendigt og sådan noget, så bliver du framed som en ond person, som måske i virkeligheden vil slå din egen bedstemor ihjel. Og jeg synes tit, som liberal, så får du den her rolle som den onde, fordi at folk har lidt udliciteret alt, der hedder næstekærlighed og omsorg og omtanke, alt det der med at gøre noget godt, det er blevet udliciteret til staten, så der er slet ikke, man kan slet ikke tænke, at du kan... gøre noget godt for andre mennesker, hvis det ikke sker gennem staten på en eller anden måde. Og hvis du så argumenterer for, at staten skal være lidt mindre, så må man ergo også vil have, at der skal ske noget mindre godt i verden, og så er du en ond skiderik, ikke? Altså hvis du vil sænke skatterne, så vil du nok bare have, at der er nogle fattige, der sulter, for eksempel. Nu tror jeg ikke, det er bare fordi, at alt, hvad der ikke er populært, bliver automatisk ondt. Jamen, det kan godt være. Altså, fordi det kan godt være. Tror I også liberale kunne have gjort noget, hvis vi tidligere har været ude, da der begyndte at komme det her snak om mundbindskrav og sådan. Ja, vi vidste jo ikke, hvad der skete. Altså, nej, men hvis vi nu har været tidligere ude og sige, at... altså også de politiske partier, så når jeg vil ud og sige, hvis det virker, så vil vi klart anbefale, at folk begynder at bruge det sådan. Hvis man ligesom er lidt proaktiv og siger, at der er problemer, hvis vi begynder at så påbyde det, fordi at, der kan være situationer, hvor det skaber nogle utilsigtede konsekvenser. Men i myldretiden, så vil vi klart anbefale, at folk de bruger det, hvis de har mulighed for at jeg tror, det er uhyggeligt svært i alle spørgsmål, der på en eller anden måde ligger sig op af et eller andet med sikkerhed og tryghed og sundhed. Så vil man hellere være på det sikkerhed. Ja, præcis, fordi ellers bliver du bare framed som ham, der ikke vil have, at man lever i tryghed og sikkerhed. Det samme med overvågningsdebatten, synes jeg til dels, at det er meget, meget svært at komme igennem med, at der ikke skal være overvågning, fordi altså, vil du ikke fange Emilie Mengs morder? Og han har jo øvrigt ikke fanget alligevel, trods at det er sket på et tidspunkt, hvor der var massiv overvågning og lokning og alle mulige ting. Men det er bare super svært, hvis man først bilder folk ind, at det handler om tryghed. Så er man nærmest tabt på forhånd. Præcis. Så vil man hellere, altså det der forsigtighedsprincip, så sige, det kan godt være, at nu krænker vi alle danskers privatliv, men hvis en af dem var terrorist, så er det, at vi fanger ham, måske. Ja, måske ja. Eller du ved, det kan godt være, at vi, altså nogle gange skal man også bare være lidt pragmatisk og stoisk og sige, du kan ikke... Der er mange, som har den idé, om du kunne fuldstændig udrydde alle under i verden, om det så er coronavirus, eller om det er terrorister, eller mordere, der går efter teenagepiger, eller hvad det er, ved at bare udvide overvågning og flere og flere indgreb, men det kan man jo ikke. Så må man jo også bare sige, at vi kommer aldrig nogensinde til at have en verden, hvor der ikke er folk, der slår hinanden ihjel, og lige pt. Kommer vi ikke til at have en verden, hvor der ikke er nogen, der bliver smittet med corona og måske også dør.
Og der vil altid være nogle terrorister, i hvert fald så længe Jyllandsposten ligger i Danmark-agtigt. Og så må man jo bare sige, hvis det er der, hvor vi er, vi kommer aldrig nogensinde til at kunne fuldstændig fjerne problemet, så må vi diskutere, hvor ligger lejet så, hvor ligger den der balancegang, hvor du stadig tager hensyn til borgerne og til frihedsrettigheder og privatliv osv., men måske stadig gør et eller andet, ikke? Altså, og der mangler man bare tillid til danskerne. Altså for eksempel mundbind, du kunne have prøvet med en anbefaling inden, bare lige til at starte med. Altså, du laver en anbefaling i Aarhus, så laver du krav i Aarhus, og så laver du krav i hele landet. Sådan her. Selvom fagfolkene sagde, at det var en dum idé, og så videre. Ikke? Altså, det var, hvad man skulle prøve med noget mere tillid. Jeg tror også, det er en del af det, at danskerne kan nogle gange have meget lidt tillid til hinanden, eller også har politikerne meget lidt tillid til hinanden. Jeg tror eller... også, det er sikkert, at politikerne har meget lidt tillid til deres befolkning, i hvert fald. Ja, og de har sådan en tendens til bare at gerne vil kontrollere helt vildt. Ja. Men det er jo sjovt, at altså, vi bliver tit beskyldt for at være utopister. Altså, det er os, der er utopiske, og hvis alle mennesker bare var gode og rare og sådan noget ved hinanden, så ville det være godt. Men på mange måder synes jeg jo, det er den anden side, der er utopister, der mener, at man nok vil kunne løse alle verdens problemer, bare man gav staten og politikerne nok magt. Og det synes jeg aldrig rigtig bliver angrebet. Det er os, der svæver på sådan en sky. Det er ikke den modsatte, dem på det modsatte hold. Men dem, der er utopister, det er jo for eksempel dem, der mener, at vi bare skal lukke alting ned, fordi så kan vi udrydde corona, eller der mener, at vi bare kan, hvis vi lige laver mere overvågning, kan fjerne al kriminalitet, eller hvis vi forbyder narko, så forsvinder narko, eller sådan nogle ting. Ikke? Det er jo faktisk i virkeligheden der, hvor utopiet ligger, fordi de vil lave sådan en eller anden fuldstændig urealistisk, utopisk verden, hvor du fjerner alt ondt, og det kan du ikke. Mm. Altså, der er nogle af dem der skal læse noget gammel filosofi, og så lige lære at affinde sig med, at verden er ond. Sådan er det. Så må vi beskytte os lidt mod det, men der må også være en grænse. Ikke? Den er i hvert fald fyldt med problemer, kan man sige. Og det er bare ikke alle problemer, man kan løse. Nej, men det er det. Nogle de er der bare. Præcis. Nu er vi jo nærmest lidt inde på det, men hvilke store misforståelser synes I, der er om liberalisme? Altså, der er jo rigtig mange, men hvad er dem, I sådan støder mest på? Jeg synes, den der med, at det er meget sådan egoistisk på en eller anden måde, at man ikke vil være en del af et fællesskab og sådan noget, den er altså den det er rigtig træt af. Det er den største, føler jeg også. Man, fuck, men den får man virkelig tit smidt i hovedet, at man ikke vil være fælles, og man ikke vil hjælpe andre og sådan noget. Så, ja. Hvor man, men det er jo ikke det, der er pointen. Altså, pointen er, at jeg selv vil vælge, hvilken fællesskab jeg vil være med i, og selv vælge, hvem jeg vil hjælpe, og hvordan det skal hjælpes og sådan noget. Og det er sgu lidt træt af. Jeg tror også, vi har jo... Altså, ideerne kommer jo et eller andet sted fra, og det er jo ikke kun dem selv, der har malet det billede. Det er også måske os selv, der ikke går nok til at forklare det, men det er jo virkelig det. Altså, de råder meget bedre til, end vi er nok, ikke? Til at sige fællesskabet. Det er ligesom sat en lidestegn mellem fællesskabet og staten, men for mig, der er fællesskabet bare ikke staten. Der er det alle mulige forskellige fællesskaber, ikke? Altså, så er jeg fælles med nogen i fodboldklubben, så er jeg fælles med nogen i haveforeningen, så er jeg fælles, den får jeg godt nævnt tit, der. Så er jeg fælles med nogen i... Vi skal derud lige om lidt. Ja, så er jeg fælles med nogen i familien, og så er jeg fælles med nogen her, om et eller andet, ikke? Men der er masser af forskellige fællesskaber, men det der sådan overordnet fællesskab, tror jeg ikke rigtig på. Altså, jeg har ikke noget til fælles med folk, der bor... Altså, jeg er sandsynligvis mere til fælles med en, der bor i Malmø, end en, der bor i, et eller andet sted i Sønderjylland, eller Nordjylland, eller... Sydsjælland eller noget. Vi kan jo bruge vores som helst i virkeligheden, ikke noget som helst. Eller måske næsten, altså min nabo måske, ikke? Måske ikke noget som helst til fælles med min nabo, fordi han er... Så må vi håbe, dem i Malmø, som du mener er noget til fælles med, det er nok ikke dem fra Rosengård, men ja. Who knows? Altså, Slatan, jeg har jo fodbold til fælles, ikke? Vi kan godt mødes til stedet. Det er rigtigt. Slatan er jo repræsentativ for folk, der bor i Malmø, jo. jeg spiller fodbold med nogle unge fyre, som altså anden etnisk, og jeg har ingen anelse om, hvad de laver uden for banen. Det kan være, at de er verdens sødeste folk også uden for banen. Men i hvert fald inde på banen er de super splink, ikke? Og det fællesskab har vi, og det fungerer. Og vi er glade og sådan noget, og de, altså, der er aldrig problemer. Altså udover, hvad der normalt er på en fodboldbane, ikke? Og det fungerer glimrende. Så er det godt, at jeg ikke har noget fællesskab med dem, hvis det er, at vi skal... Altså hvis de skal ud og køre bil eller hvad der, der kører rundt i min gamle Toyota Corolla Verso der, ikke? Det er nok ikke der, vi er fælles. Men fodboldbanen, der er vi altså fælles. Og der er jo masser af fællesskaber. Men den der... Den er jeg træt af. Altså, den er jeg virkelig træt af. Ja. Jeg synes også, jeg får den så meget. Altså, jeg er 20 år, lige startet på CBS, der er lidt bedre. Mit gymnasie, hvor jeg blev færdig sidste år, der var alle stort set venstreorienteret. Og der fik du også bare den der, du er sådan egoist, der ikke vil gøre noget godt for andre mennesker. Og det er hele tiden den der med, at man kun tænker på sig selv, og det i virkeligheden et eller andet sted kun handler om, at du håber på, at du kommer til at tjene mange penge, Klaas, og så vil du bare ikke aflevere noget til andre. Og det synes jeg også er mærkeligt. Og så synes jeg sådan, i virkeligheden måske den største misforståelse er den der med, at det hele tiden er en snak om,
hvad kan man sige, at staten som udgangspunkt har krav på din indkomst, og så skal du kæmpe for den smule, du må få, hvis man kan sige sådan. Det synes jeg også er en misforståelse. Jeg synes jo, udgangspunktet burde være sådan bare, at du har krav på din egen indkomst, og så skal man argumentere meget godt for, hvorfor der er nogen som helst andre, der har ret til bare en enkelt krone af den indkomst, ikke? Men jeg synes, du bliver mødt med alt muligt mærkeligt. Altså, det er mest alt sådan noget, du er egoist, du vil ikke tage dig af de svage. At man måske i virkeligheden også har lidt onde hensigter, at man er sådan lidt social darwinist, der ønsker, at dem, der er fattige, de bare dør af sult, og så er det kun de rige, hvide mænd, der sidder på toppen. Det er sådan nogen, som også er, ikke? Og så er der intersektionelt alt muligt, det der pis, de kan køre på en. Og det synes jeg bare er så åndssvagt. Og så synes jeg, måske den største misforståelse er vel i virkeligheden, at sådan, som liberal, der er du... der er mange, der mener, at sådan, man er en undertrykker, hvis I kan følge mig, at man er sådan en som... Sådan en kapitalist med høj hat og en pose penge, der pisker sine arbejdere frem. Præcis. Der er mange, som mener, at selvfølgelig du er egoist og så videre, men som liberal, hvis du stemmer Liberal Alliance, så er det i virkeligheden, så er du en af dem der, der sidder i toppen af pyramiden og undertrykker alle minoriteterne, der så er dernedad, ikke? Og det synes jeg også er mærkeligt, fordi det synes jeg jo egentlig ikke, man er som liberal. Jeg synes jo, det er omvendt. Så der er rigtig mange, jeg synes tit, man bliver misforstået. Jeg synes tit, der bliver malet det der fjendebillede. Og jeg ved ikke, om det var fordi, da få han tabte valget på sin meget liberale dagsorden, og så blev socialdemokrat, om det er der, det er gået galt, eller hvad det er. Men der er i hvert fald gået et eller andet galt down the line, fordi at det er meget, meget svært at overbevise folk, om man godt kan være et sådan OK-menneske og være liberal, ikke? Men ideologien matcher jo heller ikke, lad os sige, Liberal Alliance for eksempel. Altså, de er jo heller ikke det samme som ideologien, eller Konservativ Folkeparti, og ikke bare Konservativ. Jeg har jo altid sagt, jeg synes ikke, Konservativ er en ideologi. Det synes jeg jo ikke, det er. Altså, det er jo bare... Det er en holdning til livet. Jamen, det er mere en holdning til livet, og sådan i politik, der er det bare mere, vi har noget, der fungerer nu, lad os lade være med at pille ved det. Altså, det er sådan stort set det, som Konservativ er sådan i politisk liv, synes jeg. Så jeg synes, det ved jeg ikke, altså sådan... I forhold til liv, så er det også noget andet, men der kan det være mere sådan en personlig ideologi på en eller anden måde, ikke? Ja. Men det er selvfølgelig rigtigt, der er ikke nogen, der udlever liberalisme til det fulde i det politiske Danmark. Nej. Jeg tror, de vil få en hård kamp også. Det vil sikkert være sjovt. Altså, hvis jeg skulle lave parti, så kunne det være, det var sådan et, jeg ville lave. Sådan som bare pisse ligeglad med, om man fik vælger. Jeg tror, du vil få det hårdt i hvert fald. Men der er jo nogen, der skal tage det tunge læs, ikke? Ja. Jeg tror også, man har forskellige, altså, der er forskellige roller at spille i i et samfund, ikke? Altså, der er nogen, der skal lave de der små skridt inde på... det pragmatiske, altså på borgen, ja. Ja, det er pragmatiske, ja. Og så altså bare sikre, at man hele tiden, eller sikre, det kan de jo så ikke, men forsøg hele tiden at tage de der små skridt i den rigtige retning, ikke? Og så er der andre, som skal prøve at lave nogle, altså indstatuere nogle eksempler, eller lave nogle beregninger, eller analyser, eller argumenter, eller sådan noget, som på en eller anden måde kan skabe nogle nye idéer til, hvordan man ligesom kan, som ligesom kan overbevise folk på fløjen. Altså ligesom på en eller anden måde få flyttet tyngdepunktet, sådan det hælder lidt mere over i vores retning. Ikke? Ja. Men jeg tror, alle dem, der vil have mindre stat, har på en eller anden måde en rolle at spille. Ikke? Og det er godt sket, at man så synes, at der er en eller anden altså politiker ind omkring midten, som jeg synes er en kæmpe torsk, ikke? Fordi han ikke kan se det ene og det andet. Ikke? Men så længe han trækker det i den rigtige retning, så er det trods alt også... gavnligt i hvert fald. Men det var den fine ideologi, eller analogi, som du nævnte der med toget, ikke? Altså, ja, men altså, spørgsmålet er selvfølgelig, om de så kommer til at gøre mere skade end gavn, hvis de ligesom altså, bakker op om velfærdsstaten eller et eller andet, ikke? Så på en eller anden måde kommer til at så skade mere end det gavner, det skal jeg ikke sidde og kloge mig på, men jeg tror i hvert fald, at der er de der skridt over hele spektret, ikke? At der er brug for det hele. Jeg tror nærmest de skridt, som du taler om, det mere er nærmest, at man er bremser i forhold til at køre den forkerte retning, så man kører den forkerte retning en lille bit smule langsommere, end man ellers havde gjort. Det er sådan, jeg fornemmer, det nogle gange går. Ja, sådan det er rigtigt. Og det havde jeg på et tidspunkt rigtig meget sådan, og der var der så en, der sagde til mig, at du skal lige vide, de røde siger jo det samme. Altså de røde, de tænker nu, den neoliberale stat har bare taget totalt over, nu kører det bare. Ja, det er rigtigt. Så de har jo samme opfattelse af, at de taber hele tiden, ikke? Og som vi snakker om i starten, at verden bliver jo trods alt bedre og bedre og bedre for hver dag. Men ikke politisk set, tror jeg. Altså teknologisk set bliver verden jo bedre, og vi bliver rigere og rigere, og det bliver bedre og bedre at være syg, fordi der bliver bedre og bedre behandling og sådan noget. Men jeg vil da hellere leve i Danmark anno 1950 politisk set, og så med den teknologi, man har i dag, end jeg vil leve i dag med nuværende politik, nuværende teknologi. Har I det ikke sådan? Jo, men hvis du så spoler 60 år... Nå, hvordan skal man tilbage? Og skal tilbage til enevælden og... Altså, det kommer, det bølger nok op og ned, ikke? Men, men altså, lurer mig ikke, vores børnebørn, de trods alt har det bedre end... Jo, selvfølgelig.
sandsynligvis også politisk set. Ikke? Men som Lars siger, problemet med velfærdsstaten er, når du først har sat den i gang som sådan et altoverskyggende projekt, så kan du ikke stoppe den igen. Og så er det altså bare en bold, der ruller og ruller og ruller og griber om sig. Den er nærmest dødstømt, men det er sådan slow motion. Ja, det er sådan et biluheld i langsom gengivelse. Meget, meget vi ved langsomt. Alle sammen, vi ender med at flyve ud af forruden, men der går lige nogle årtier, før det sker. Der kommer lige en ældrebyrde. Den tænker vi ikke på lige nu. Vi opkræver lidt flere skatter. På et tidspunkt, så stiger skatterne så meget, at det næsten ikke er til at leve, så må staten finde på noget. Men tror du ikke også, det er der, hvor man, altså, det er jo der, man ligesom kan få de der gennembrud, hvor man ligesom siger, okay, det her, det går ikke, vi er nødt til at sætte nogle, altså, problem. Hvis samfundet det kører, og det tror jeg, I har ret i, det kan det godt, altså, det kan man jo se andre stater, der, i Danmark er vi egentlig rimelig okay med, i sådan rent statsøkonomisk, mens i Frankrig, sådan er det jo fuldstændig lost, ikke? Corona har da ødelagt en smule. Ja, men altså, det er ikke noget, man ikke kan ikke Italien eller Frankrig, eller nej. Ja, det er rigtigt. Ja. Men hvis det kommer dertil, så er man nødt til at så adlyde tyngdeloven, havde han sagt, ikke? og gøre et eller andet. Og så kan det kan jo godt være et skridt, hvor man så siger, at vi laver om på grundloven. Vi begrænser statens omfang endnu mere i grundloven, ikke? Ligesom man havde i Hvad tror I vil ske, hvis man begynder at åbne for grundlovsændringer? Jeg personligt set, der tænker jeg, at det vil være en katastrofe af den anden verden. Det kan godt være, at grundloven ikke er perfekt, og det ligner ikke noget i den amerikanske forfatning, og den beskytter i virkeligheden. Altså, grundloven handler ikke særlig meget om borgernes rettigheder. Der er ikke sådan en forfatningstillæg i grundloven. Den handler meget om kongen. Den handler meget om kongen, om staten, og hvad staten må, og alle de der sådan nogle ting. Men hvis man først begynder at åbne den, tror jeg så ikke, at der er nogen, der får en finger med i spillet. Altså så en Rosa Lund og en Pernille Skipper og en alle mulige begynder at få en idé om, at vi skal have en progressiv grundlov. Tror du, det er en god idé? Det tror jeg, og jeg tror faktisk, altså jeg har længe tænkt, det bliver være fedt at få lavet grundloven om, så vi kan afskaffe kongehuset, så vi kan fjerne folkekirken. Men jeg vil faktisk i dag være meget betænkt som ved at åbne og sige, nu laver vi grundloven om, fordi når du gør det, så skal man typisk, altså så, det er så stor en manøvre, så vil man gerne have flere ændringer med. Og jeg tror også noget, du vil kunne se, som måske vil være ekstra problematisk, det er, at der vil være kræfter også, altså som ikke er Rosa Lund, men på den anden fløj, som vil sige, vi er nødt til i grundloven at begrænse islams indflydelse, for eksempel. Det kunne jeg også godt se ske for mig, at det vil være et argument, at man skulle slå endnu, det kan gå begge veje selvfølgelig, men jeg kunne også godt se for mig, at du går ind i en situation, hvis man gør det om 10 år, om nogle år, at så siger folk, at vi skal skrive ind i grundloven, at islam ikke må have indflydelse på det danske samfund eller den danske stat, at Danmark er en kristen nation, og der nærmest ikke må være andre religioner. Og så tror jeg også godt, du vil kunne se, at måske velfærdsstaten bliver sådan fuldstændig stadfæstet. Altså, måske skriver der nogen om, at et eller andet med, at vi har noget white guilt, eller hvad fanden det hedder, det der. Ja, der er kun fantasien, der sætter grænser. Ja. Jamen, det er netop det, så jeg vil også være bange for at åbne op. Også fordi, at, hvad kan man sige, tiderne er blevet rimelig skøre med identitetspolitik og særrettigheder og forskelsbehandling og diskrimination ved lov. Oh, yes. Og det kunne godt være, at man lige pludselig begyndte at skrive sådan et eller andet princip, som lyder fint om ligebehandling. Men ligebehandling, sådan juridisk set, det er jo sådan noget med, at minoriteter skal have særrettigheder, fordi der er en idé om, at de som udgangspunkt bliver behandlet dårligere end alle andre. Ja, det er lige resultater, typisk. Ja, præcis. Det handler om. Præcis. Jeg ved ikke, hvor det vil ende hen, men det... Men jeg vil være lidt loren ved det. Jeg tror, det er rigtig, rigtig godt, og det er også det, man har tænkt over, da man lavede grundloven, at det er meget svært at ændre den bare på baggrund af den følelse, man har i samfundet lige nu. Ikke? At der er ligesom en tænkeperiode, og sådan burde det måske være med lovgivning. Hvem er den, du har sagt det? Jeg tror faktisk, det er en af de der founding fathers der i USA, som sagde noget med, at en ny lov, den skal skrives, og så lægges i skuffen, og så skal man hylde den op et år efter, og hvis man så stadig ikke synes, det er en god lov, så kan man vedtage den. Hvis man har nogle rettelser eller nogle ændringer, eller kommer til tanke med et eller andet, så skal den lige lægge et år mere. Ikke? Og det vil være en rigtig god måde at lovgive på. Og det er jo nærmest det modsatte af, hvordan lov bliver til i Danmark for det meste. Der bliver høringerne, de bliver kørt igennem og behandlet, bla, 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 og så bliver det vedtaget, og så er det. Der er nogen, der har set en dokumentar på TV2, der er nogle politikere, der kan se, der er en folkestemning, vi skal gøre et eller andet, og så laver de et eller andet åndssvagt forbud, eller smider nogle penge efter noget. Ja. Det er rigtigt. Det ville være fedt. Og jeg tror, det var dig, der også havde det her forslag om, at hver gang du så indfører en ny regel, så skal du fjerne en. Så ja, som regelluft. Ja. Ja, det ville også være fint, ikke? Men jeg tror faktisk, det kunne være en af de løsninger, som man måske kunne blive politisk enige om, ikke? Altså, alle vil gerne have, at man laver nogle regler, som gavner mig på en eller anden måde, ikke? Altså, hvis vi laver nogle regler hernede, som på en eller anden måde gavner mig, det vil jeg gerne have. Og Lars har det samme, og du har det samme, og vi vil alle sammen gerne have nogle regler, der beskytter mig. På bekostning af alle andre, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Okay, måske ikke lige hernede, men ude i samfundet. Ja, ude i samfundet, ja. Men vi kan alle sammen måske også godt fornemme, at kagen vil ligesom være blevet meget mindre, ikke? Og vi måske alle sammen sidst den vil være dårligere stillet, end vil være uden alle de her regler. Så måske kan man kan ikke slippe af med den enkelte regel, men måske kan man godt blive enige om slippe af med
alle regler, eller i hvert fald lave lige en grænse for regler. Så jeg tror godt, at sådan et... Altså, jeg, det er ikke, der er ikke opbakning til et eller flertal for en sådan regel nu, men jeg tror godt, at man kunne få det, fordi alle måske kunne se en idé, okay... Altså, de røde vil sige, okay, så kan de borgerlige ikke lave regler, som gavner deres venner. Og de borgerlige siger, okay, de røde kan ikke lave regler, som gavner deres venner. Og så... Jeg tror, du er en uforbederlig optimist. I forhold til det vil jeg også sige, det virker meget optimistisk. Altså, hvordan ville det kunne blive implementeret? Altså, det ville vel tage 10 år at implementere, og på det tidspunkt så er regeringsskiftet 2 gange. Ja, altså, det er ikke noget, jeg tror, der kommer til at ske lige nu. Men, altså, men måske i vores levetid. Men jeg skulle lidt i tvivl om... Men jeg tror, det er sådan nogle ting, som man godt kan finde... Altså, hvor demokratiet kan forbedres på en eller anden måde. Ja. Jamen, ligesom man kan få indflydt... Nu er sådan en regel ofte ekstremt komplekst. Tror du ikke bare, de vil selv flytte grænsen hele tiden? Men princippet om det. Hvad siger du? Tror du ikke bare, de vil flytte grænsen hele tiden? Så sige, jamen, så laver vi nu får vi lige lov til at lave 500 nye regler det næste år. Lige præcis, ja. Jo, men det er det, hvis alle har en fælles interesse om, at spillereglerne på en eller anden måde... Altså, det er lidt det, grundloven også siger, ikke? Alle kan godt se... Altså, hvis man har magten, så er det træls, at andre de kan få lov til at sige, hvad de vil, men hvis man ikke har magten, så er det meget rart, man selv kan sige, hvad man vil, ikke? Så der er nogle, og det kan man lige se, okay, det er sgu en meget god idé, den her. Den beskytter mig, når jeg er nede. Altså, det er en meget god idé. Det, præcis. Altså. Og der kan godt komme andre ting af den slags, hvor man ligesom siger, at det her det er faktisk en god idé, hvis vi alle sammen er enige om det her, fordi så slipper vi for de her kampe, som egentlig ender med at skade os alle sammen, ikke? Jamen, det er held og lykke med at prøve at stille den. Det ville være fedt i hvert fald. Altså, nu vi er inde på at ændre love, og sådan lige bare pille ned af juletræet, som jeg har lyst til. Altså, hvilke love vil I ændre, hvis I havde én lov, I måtte ændre og lave om, for at gøre Danmark til et mere liberalt sted? Hvad vil I så se på, eller hvad vil I stemme igennem med jeres 90 mandater, som I lige pludselig havde? Fjern topskatten, så. Nå, jeg tror, altså, hvor kompleks må loven være? Jeg tror, hvis, altså, det kan være sådan en lille smule kompleks. Man må ikke snyde sig i skatteloven, for det var bare det, jeg ville sige. Så. Ja, okay, det må man ikke. Nej, det skal være et eller andet mere specifikt. Okay, ja. Nå, skal det være en hel paragraf, eller skal det bare være... I fortolker det, som I vil. Okay, fair. Så siger jeg, om det er godt, eller skidt. Jeg kunne tænke mig at lave, og på en eller anden måde forstyrke det her subsidiaritetsprincippet. Altså om, at beslutningen bliver taget af dem, der er nærmest på... Konsekvensen. Altså, hvor lorten brænder, kan man sige. Ja. Sådan at altså staten havde mindre mulighed for at gribe ind over for kommunerne, og kommunerne havde mindre mulighed for at gribe ind over for sovende eller et eller andet administrativt område. Og de havde mindre mulighed for at gribe ind over for familierne, hvis det foregår inden for familierne. Sådan at vi... sådan hvis der er et område, der gerne vil lave en ny lokalplan, for eksempel, at så skulle de ikke spørge kommunen, så længe at det var inden for det område der, ikke? Så kunne de bare gøre det. Ja. Men så man ligesom fik lagt alle de her beslutninger så langt ud, som overhovedet... Jeg ved ikke, om det kan gøres i en lov, men... Men var det en ny lov, eller skulle vi fjerne en? I må både fjerne en eller lave en ny lov. Jeg tror, det her handler nok i virkeligheden om at fjerne en masse ting, ikke? Fordi for vores vedkommende gør det nok. Det er jo staten, der på en eller anden måde har taget de her ting til sig, ikke? Ja. Og designet samfundet på den måde. Så det er nok et spørgsmål om at så fjerne en masse lov, fordi så kommer man nok tilbage til det, man havde engang. Ja. Ikke? Og det ville jeg synes var... Det var sindssygt gavnligt. Som mere decentralisme. Ja, det er også lige meget, meget liberalt hjerteblød. Hvad med dig, Klaas? Jeg vil fjerne alle begrænsninger på ytringsfriheden. Du vil, og hvad er det nu? Det er 266B? Ja, og så har du injurielovgivning, vil jeg også have med. Og jeg har faktisk svært ved sådan helt oprigtigt at retfærdiggøre for mig selv, at opfordring til vold også skal være ulovlig. Trusler om vold. Måske planlægning af et mord på en politiker, det kan vi snakke om, men... Vil du differentiere mellem opfordring til vold og selv at true med vold? Ja, det kan du godt. Det gør man også sådan i dag. Nå, jamen du mener, at hvad skulle så være lovligt af de to? Jeg ved ikke, om der var nogen af dem, der skulle være ulovlige. Men det er sådan et sted, hvor jeg vil sige, der kan jeg godt gå med til at sige sådan rent pragmatisk, så forbyder vi trusler, og hvis du står ude foran en synagoge og siger, løb ind og dræb dem, så kan du også godt blive straffet for det, selvom du ikke selv slog nogen jøder ihjel, da du gjorde det, for eksempel. Ikke? Det synes jeg, det kan jeg godt gå med til. Men alt andet, altså injurielovgivning, racismeparagraf, der er også imamloven, hadprædikantlisten, majestætsfornærmelse, den bliver ikke brugt, men det er jo bare en udvidet form, sådan en lille tillæg til injurielovgivning, hvor jeg tror, man bliver straffet dobbelt så hårdt, hvis det er majestæten, du fornærmer. Ja. De har ikke brugt den på mig heldigvis. Det er meget godt. Endnu. Det kan nå at ske. Det er nå at ske. Ja. Men alle de begrænsninger der, tror jeg. Ja. Det ville være sådan, du ved, mit hjertebarn, sådan noget ytringsfrihed der. Så det ville... Jeg tror også, altså hvad kan man sige, selvfølgelig, der måske ville decentralisme og fjerne masse lov der gøre noget mere konkret altså, i danskernes... Indgreb, kan man sige, ikke? Det er et større indgreb. Jeg tror, det gør noget mere konkret i danskernes hverdag. Jeg tror bare, det andet her sådan, altså... Jeg tror bare, det skader et samfund, når du har begrænsninger på en fri debat. Altså sådan helt vildt, og også meget mere, end folk har blik for. Og problemet er så også lige nu, at så kører det jo sådan, at så
Zenia Stampe vil stramme racismeparagrafen. Inger Støjberg vil forbyde nogle imamer overhovedet at tale, eller måske må de slet ikke være i Danmark. Og så står Stampe og Støjberg fløjende og går amok på hinanden. Og det, de slet ikke har blik for, det er, at du ved, når du først har åbnet det der med, at du bare kan lave begrænsning på ytringsfriheden, som du vil, så handler det jo bare om, at VLAK-regeringen, der havde de magten, så kunne de lave en hel masse. Det var så den regering siden 2. verdenskrig, den førte flest begrænsninger på ytringsfriheden overhovedet. De havde magten, så der var det, hvad kan man sige, sådan med ideen om, at vi skal beskytte den danske kultur. Der var det sådan monokulturalisme, der var ideen, ikke? Altså, vi beskytter den danske kultur mod især islamisk kultur. Ja. Nu er det et nyt flertal, og det, der så kommer til at ske, det er, at så kommer det til at være multikulturalisme, hvor du så laver indgreb i ytringsfriheden for at beskytte en hel masse andre små kulturer, så de ikke bliver undertrykt af den store kultur, som er den danske. Så du kan se, at Mette Frederiksen har åbnet for, at sådan krænkende ytringer mod LGBT-folk skal straffes hårdere. Ja. Og det skal nok blive sjovt at se, hvor den ender. Og jeg tror, at det kan sikkert ende, at hvis du skriver til en eller anden, han er en bøsekæl, så er det strafbart. Mm. Og det er jo helt væk. Og det er sådan en måde for staten, og hvad kan man sige, det flertal, der nu engang sidder og har magten, og sådan lidt styre, hvad der må siges, hvad der ikke må siges, og så på den måde prøve sådan helt og sådan nærmest styre borgernes tanker og holdninger i en bestemt retning. Og det synes jeg er meget, meget skræmmende. Men det, hvad kan man sige, det er sådan ikke så konkret, det er mere sådan en nærmest et principielt spørgsmål, ikke? Men selvfølgelig med nogle indvirkninger, som man nogle gange er blind overfor. Okay, hvis vi tager en konkret lov, som jeg har set mig ekstremt sur på af en eller anden grund, jeg ved faktisk ikke helt hvorfor, okay. Så er det den her lov om, at kvinder over 45 år ikke må få fertilitetsbehandling i Danmark. Mm. Jeg synes simpelthen, at den er så nederen, den lov, fordi... Må de ikke få offentligt betalt fertilitetsbehandling? Nej, det står bare lavet 40 år. Eller er det bare i det hele taget? Hvis du er over 40 år, så kan du ikke få fertilitetsbehandling på det offentliges regning. Men hvis jeg er over 45, så må jeg ikke få det af private heller? Så må fertilitetsklinikker ikke behandle dig. Det er... Rigtig godt spørgsmål. Det er fordi, nogen, de gider ikke have de der babyer der fra gamle møder. Altså det, jeg typisk har hørt til argument, det er, at der er større risici for kvinden, og der er større risici for kommunikationer med barnet. Kvindens eget... Det vil nogen mene. Men, man kan altid komme på tusindvis af argumenter imod, ikke? Fordi man, altså kvinder, altså en på 45,5, som er super sund kvinde, bare verdens bedste mor og sådan noget, hun må ikke, men en eller anden, som har... 35 arvelige sygdomme, og behandler sin krop som lort, og hun må gerne, hvis hun bare er 44,5. Mm. Og det, altså, jeg synes simpelthen, at den misneder en lov, og det er en lille ting, hvor man, fordi så hører man, altså folk trækker sig altid til ekstremer, som jeg også selv gør, så det kan jeg godt forstå, at de gør, ikke? Man siger sådan, hvad så hvis der kommer en kvinde på 85 år, som gerne vil have fertilitetsbehandling, synes du, hun skal have det? Og så siger, prøv at høre, nej, det synes jeg ikke, men problemerne ved at forbyde hende, at få det er meget, meget større end problemerne ved at... Og så må man sige, så må det være op til en fertilitetsklinik at kigge ind i øjnene og sige, du er 85, du kommer ikke til at kunne få en baby, uanset hvor meget vi gør ved din æg lige pt. Men det kan også være, at de bare siger, det vil vi simpelthen ikke være... Vent et par år, så ser vi på det. Ja, det er selvfølgelig en teknisk grænse, ikke? Men det kan også bare være en sådan moralsk grænse, at de siger, det vil vi simpelthen ikke være med til. Det kan man selvfølgelig ikke tvinge til, men jeg synes virkelig... Men jeg synes tit, når staten skal gå ind og moralisere, det synes jeg tit er et problem. Ja. Jeg tror bare, jeg vil afskaffe racismeparagrafen. Nu har jeg også lavet borgerforslag om det, så den ligger lige til højbenet. Den her lov er jo ikke nogen, altså, det vil nok ikke gøre den helt store forskning. Jeg synes bare, det er en mega nederen. Jamen, jeg kan godt sige det. Der har der også været et borgerforslag om et eller andet derhenad. Ja, det tror jeg faktisk, det var. Men det var noget med noget nedfrysning af æg, måske. Der var et eller andet i den der boldgade. Det har hvor lang tid man måtte fryse æg. Ja. Det var faktisk 5 år. Hvorfor? Bare fordi, du ved. Der er meget af det, du ikke rigtig kan svare på. Nej, tydeligvis ikke. Der er nogen, der har trukket nummer ud af en hat, og så tænkt, det lyder sgu meget godt. Det kører. Men helt alvorligt, jeg har nogle gange tænkt, hvis jeg var politiker, du så for eksempel skulle sige, de må ligge der 5 år. Det er jo, altså, hvis det var mig, jeg ville ikke engang orke at få en faglig vurdering. Jeg vil bare sige, 5 år, det er et dejligt tal. Det er sådan nemt at arbejde med. Det kan man splitte i 2,5, og du kan gange med 2, og så 10, og så sige, der ligger vi grænsen. Det tror jeg bare, jeg vil gøre. Det er nok ikke helt. Tosset tænkt. Og jeg tror, der er mange af lovene, der er opstået på en meget mere usuper, tilfældig tosset måde, end vi tror. Vi tror, at de har sådan en eller anden bagtanke, de sidder og tænker, det kan være, at risikoen, og så viser statistikken også, og så læser jeg lige på den her kurve, at nej, det er bare slå med en terning videre, er jeg ret sikker på. Som tilfælde. Nick Hækkerup sagde i går, lytter kun til eksperterne, hvis vi er enige med dem. Ja, det er fedt. Okay, godt sagt. Hvad med jer? Hvad vil I fjerne? Skatteloven? Nej, jeg vil ikke være, nu prøver jeg at være pragmatisk og ikke så rabiat, som jeg plejer at være. Jeg tror, jeg vil fjerne... Staten, alt. Jeg vil nok fjerne kildeskatten. Altså det, at man er beskattet ved kilden, og at folk ikke selv har en aktiv del i deres skattebetaling. Mm. God gamle Glistrup. Ja, og der synes jeg, han havde fat i en meget, meget vigtig pointe, fordi
Udover det er noget skidt, at man ikke kan se, hvad man betaler for, og man ikke får, altså hvis man har 300.000 i hånden hver år, eller 400.000 eller 500.000, eller hvad man tjener, man så skal skrive en check eller side med sin NemBank og overføre 250.000 til staten, det gør noget ved en person at skulle gøre det. Man kan se, jeg har 500.000, nu havde jeg kun 250.000. Det er faktisk en god idé. Dem tror jeg, man kunne gøre danskerne liberale det øjeblik, du afskaffer kildeskatten. Det er rigtigt. Ja, og man kan sige, at nærmen, det er jo ikke engang forslaget ikke som sådan imod skat. Altså, jeg er imod skat, men bevares. Men det vil bare helt vildt tydeliggøre for folk, hvor meget de betaler og hvor lidt de får. Og så tror jeg også, at, det tror jeg ikke engang, Glistrup er inde på, men alle arbejdsgiver i Danmark har jo en dobbeltrolle. De er arbejdsgiver for det felt, de nu arbejder indenfor, om det er. Ja, og så er de skatteindkræver samtidig. Og det skal de også sidde og nørkle med. Det er sgu da urimeligt over for dem, at man pålægger dem en byrde til at sende medarbejdernes løn et eller andet sted hen. De har udlistet opgaven, jo, det burde det være. Burde vi ikke være glade for det? Hvad? At staten har udliciteret opgaven? Nå jo, men det er skidt, når staten udliciterer opgaver, så det bliver mere effektivt. Det skal vi ikke bede om. Hvem er dig? Jamen ja, altså jeg tror, at topskatten er den ene af de dummeste ting, der findes i forhold til, hvis vi skal gøre Danmark til et nogenlunde fornuftigt og økonomisk velfungerende land, så skal der ikke være et loft på, hvad folk må tjene. Altså, det er jo heller ikke sådan rigtigt. Ikke rigtigt. Du må tjene lige så meget, du vil. Nå, de har jo ikke lavet en grænse. Du må tjene lige så meget, du vil, men du bliver straffet med. Jeg har jo forslaget mig. Ja, Carsten Hynge og den slags mennesker, der siger, Carsten at... Du må tjene 2 millioner, og så ikke mere. Ingen mennesker kan bruge mere end 2 millioner på noget som helst. Det er Carsten Hynge. Det skal du ikke blande dig i, din idiot. Altså. Carsten Hynge er en kæmpe tumme. Men... men nej, altså, det er faktisk også en god idé, ja. Altså topskatten, hvis vi kan få flere penge ud i samfundet, hvis ikke de står i holdingselskaber, hvis de ikke står og venter på, at man på et eller andet tidspunkt flytter til Kypern eller til et andet sted, men man simpelthen bare siger, nu skal vi fandme have penge ud i samfundet, i stedet for at de står på de her holdingselskaber, så tror jeg, der er mange, der vil trække deres penge ud, så vil der være flere penge, der går ned i pizzamanden, eller i Irma, eller i bilforhandleren, eller hvor det nu er, så kommer penge ud i samfundet. Det, de står i holdingselskaber, det gør bare, at hele økonomien kommer til at gå i stå. Så, men også rent principielt er der også bare mange problemer ved det, ikke? Altså, det er jo fuldstændig sygt det der med, at man bare altid skal... Den måde, som den nuværende regering taler om rige mennesker på og banker... Ja, det er altså, de onde. Det er bare sådan, det er ikke de onde. Det er de mennesker, der skaber arbejdspladser. Jamen, men, det er det. Ja, og jeg er meget irriteret over det. Så det for er, Danmark vil blive fedt, hvis vi lige måtte fjerne en lov, hver. Det skal. Jeg tror, vi skal afslutte det i regelsnaden, hvor vi snakker om skatteincidens. Ved I, hvad det betyder? Nej, det, med, det må du lige lægger, incidens. Skatteincidens. Mm. Det er, når man lægger, jeg er ikke ekspert i, men også hvor min kollega der er. Brøns. Ja, Brøns Petersen er. Det er, når man, altså, hvem betaler skatten som, altså hvem overfører skatten, er en ting, men hvem betaler, hvem er det egentlig, der bærer omkostningerne med skatten? Og der, det har været meget op her med de her banker, ikke? At man vil beskatte bankerne, sådan, men hvem er det egentlig, der ender med at betale de skatter her? Ikke? Altså, der er jo kun tre, altså virksomheder kan ikke betale skat, vel? Der er kun tre grupper, der kan betale skat. Det er forbrugerne, lønmodtagerne og ejerne af virksomhederne. Ikke? Og så kan man diskutere sådan en bankskat. Hvem er det så egentlig, der kommer til at betale den? Og der er meget empiri, der peger på, at det er specielt af forbrugerne. Ikke? Og fra bankskatten, så vidt jeg har forstået, er der også en hel del altså lønmodtagerne. Og det er ikke lønmodtagerne i bankerne, vi snakker, men bare i bredest forstand, fordi der, man laver nogle friktioner i økonomien, som gør, at vi er mindre produktive, og så falder vores lønninger. Ikke? Ja. Og så kan det også være, at der er en lille smule, der bliver båret af dem, der ejer bankerne, men det er så også i meget høj grad altså lønmodtagere, som har sparet op i pensionskasser og sådan noget. Ikke? Så. Men det er jo de der utilsigtede konsekvenser. Det tror jeg ikke, de folk, der kører på forslaget om, at bankerne skal brandbeskattes endnu mere, altså det er jo ikke noget, som de nødvendigvis har blik for. Det spekulerer jeg altid over om, hvem der ved hvad i sådan en situation. Ikke? Altså, det er også, hvad de bare fucking ligeglade. Det er også, hvad de bare fucking ligeglade. Det er altid meget i tvivl om. Hvordan, altså hvor det egentlig ligger henne, for der må være nogle af de der regeringskontorerne, som har fået embedsmænd, der kan forklare det her til dem, ikke? Jo, ja. Men det er jo, hvis man bare laver Nick Hækkerup og siger, at det er fint, min embedsmand kom og sagde noget, jeg er ikke enig med ham, så det lytter jeg ikke til. Ja, men det er jo ikke det, de skal, de skal jo lytte til vælgerne. I arbejder begge to med politik på den ene eller den anden måde. Er det givende, eller er det bare mega frustrerende? Jeg ved fra mig selv, at jeg godt kan falde ned i sådan et frustrationshul, hvor jeg bare beskæftiger mig med noget, jeg i virkeligheden gerne vil være fri for. Altså meget politik og meget stat. Hvordan har I det med det? Jeg synes egentlig ikke, jeg beskæftiger mig så meget med politik. Det kan man i hvert fald en del af politikken, du men det snakker. Gør du jo. Du beskæftiger dig med de økonomiske konsekvenser af idiotiske ting, tænker jeg. Ja, du skrev det vedlæg i politikken her. Altså på den måde beskæftiger jeg mig med det. Men det er ikke sådan, at jeg prøver at få så... Jeg bruger meget lidt tid på så ligesom lave... Altså se, man kan være en del af... Jeg tror, politiske kompromiser og sådan noget vil jeg være sindssygt dårlig til. Altså, det vil jeg simpelthen bare ikke du til. Altså til at være politiker i virkeligheden. Ikke?
Men det der med bare at så råbe til alle, hvad man synes, der er den rigtige løsning, det er pisse fedt. Det synes jeg er mega fedt. Ja. Det er noget, det jeg vildt synes. Og det var også derfor, jeg skiftede fra mit tidligere job. Det var jo, fordi der kunne jeg ikke bare råbe det, jeg havde lyst til. Fordi jeg var jo konsulent, ja. Og vi havde mange kunder i det offentlige, blandt andet. Altså, og det skadede jo ikke kun mig selv, hvis jeg så råbte, hvad jeg synes. Det skadede også mine kollegaer. Så det var sådan lidt problematisk. Men i Sabers, der er det jo det, jeg blev betalt for. Så. Ja, det er jo meget fedt. Ja, det synes jeg er mega. Og det er ikke på nogen måde, på noget tidspunkt, deprimerende, når du sidder og beskæftiger dig med noget, du sådan tænker, ah, bare det dog var anderledes. Du føler, at du gør en forskel, og du føler, at... Jeg har jo den samme tanke, som du havde der tidligere, ikke? Med at, at det går bare den forkerte retning nogle gange. Ikke? Men så er det, man skal huske på, at det synes de andre jo også. Ikke? Og det er jo en... Men det handler om at have de bedste idéer. Men det tager jo fejl, vi har ret. Jeg skulle lige til at sige, men det tager jo fejl, det er jo løgn. Danmark er jo ikke blevet mere neoliberal de sidste par år, det er det jo ikke. Det kommer an på, at man har en meget, meget underlig definition af det. Ja, det vil selvfølgelig være. Hvis alternativet var, at Danmark var kommunistisk, så kan man sige, så er Danmark måske neoliberalt. Men altså... Jamen, jeg synes, det er en... Altså, jeg ved det ikke. Jeg synes, det er mærkeligt. Man kan jo ikke være 100% sikker på, at vi har ret, vel? Man skal aldrig være 100% sikker på, at man har ret. Man skal have muligheden åben for, at man tager fuldstændig fejl. Det skal Præcis. Man 100%. Man skal være tolerant over for, at der er folk med andre holdninger, som også skal have ret. Ja. Og jeg synes, du nævnte den der kronik der i Politikken. Mm. Det synes jeg egentlig er sådan noget, hvor man tænker sådan, fordi der er meget... Fuck, man, det var sjovt kommentarspor. Ja, okay, det for dem, der lytter med, som ikke kender det, inklusivt mig selv, hvad er det for en kronik? Jamen, det handler om corona, ikke? Hvor jeg ligesom stillede spørgsmålstegn ved det her. Jeg prøvede ligesom at tage økonombrillerne på og sige, hvis der kommer en pandemi, hvordan vil man så regulere den? Altså hvis der er forurening, klima, man udleder CO2 og... negative eksternaliteter. Ja, negative eksternaliteter, ikke? Så vil man gerne på en eller anden måde regulere den fra statens syn, hvordan vil man så gøre det optimalt? Og CO2, det burde være nemt. Det er bare en flad skat på CO2-udledning, som svarer til de skadevirkninger, det har i samfundet. Ikke? Så hver gang jeg udleder et ton CO2, skal jeg betale et eller andet, som svarer til de skadevirkninger, der er. Fordi så betaler jeg ligesom for de ressourcer, jeg bruger. Ikke? Så jeg bruger lidt... jeg køber kullet, det skal jeg betale for. Og så køber jeg også noget ren luft, eller man siger, som jeg så kan forurene. Og så er jeg ligesom betalt for alt, hvad jeg bruger i produktionen. Ikke? Og det siger økonomisk teori, at det er en god måde. Det kan man opnå nogle... altså et efficient samfund på. Det ene måde, man kan opnå det på. Ikke? Og så tænker, hvis vi nu skal bruge samme tankegang for en pandemi, hvordan skulle man så lægge en afgift på smitten? Og så prøver jeg så ligesom... Det er jo blasfemi. Jamen, og det kan jeg jo ikke lade sig gøre, vel? Men hvis nu bare så rent set kunne lade sig gøre, så skal det jo handle om, hvordan... Altså, hvis vi sidder inde herinde i bunkeren her, der skulle nok være en relativt høj afgift, for der er jo stor risiko for at smitte hinanden. Sad udenfor, skulle det være en lavere afgift, og havde vi... masker på, som vi anvendte korrekt, var det måske en endnu lavere afgift, ikke? Så der, og hvis vi mimede til hinanden i stedet for at sige noget, så skulle det være endnu lavere, ikke? Så der afhænger sindssygt meget af kontekst, hvad afgiften skulle være på smitten, ikke? Så det gør det forvejen lidt svært at lave en god afgift på smitte. Kan I følge med, eller stikker det hele af? Ja, jeg kan godt... Okay. Ja. Så det, ellers skal man læse kronikken i Politikken. Ja, men vi linker. Så siger, der er et link lige her. Tak, Lars. Så hvis man... Og det kan vi så ikke gøre. I virkeligheden kan vi så ikke beskatte smitten på den måde. Mm. Altså selv hvis vi kunne, var det svært. Men i virkeligheden kan vi ikke. Der er vi nødt til at lave nogle... sige, I må ikke lave jeres forretning, I må gerne. Men det betyder i virkeligheden, at der er nogen, der får en meget, meget høj afgift, altså en skat, der er så høj. Mm. Frisører og massører og sådan noget. Fysioterapeuter. At de ikke må holde åbent. Altså de simpelthen ikke holder åbent. Ja. Og nogle andre, der får ingen afgift, fordi de kunne så bare køre videre, som de mere eller mindre plejede. Ikke? Og så skal man huske på, at overregulering er lige så skadeligt som underregulering. Ikke? Så hvis du har for høj afgift på noget, så er det lige så skadeligt som at have en for lav afgift på noget. Så det, du i virkeligheden gjorde med nedlukningen, det var, at du havde en meget, meget høj, altså en alt for høj afgift nogle steder, og en alt for lav afgift andre steder. Så du ramte forkert alle steder i virkeligheden. Mm. Ikke? Og så kørte den videre derfra, at det, vi sådan ved, virker, det der med at vaske hænder og holde afstand, og det var jo ikke per lov. Det gjorde folk frivilligt. Mm. Ja, det havde været fedt, hvis der stod en patient og holdt øje med en, og man sprittede hænder der. Og ja. Det havde været fornemt. Men det har de, så det ved de trods alt ikke. Giv det dog. Og så argumenterede jeg i virkeligheden bare for, at måske i virkeligheden skal staten, i stedet for at indbruge forbud og påbud, så skal den understøtte civilsamfundet, så vi kan reagere fornuftigt i forhold til den smitte, der nogle gange er. Mm. Så hvis der er et udbrud lokalt i Ringsted, jamen, så skal folk vide det, så de kan sige, okay, nu passer jeg ekstra meget på, og jeg besøger ikke min mor på pleje, eller hvad det kan være. Det venter vi lige til, at smitten er lavere igen. Ikke? Mm. Så det var ligesom det, jeg argumenterede for, hvor fanden kom I fra.
Jamen, det var kommentarsporet, gik så bare mok. Fordi at der var de i hvert fald ikke åbne over for, at en fra Cepos kunne måske bare have en lille pointe. Fordi hele kommentarsporet var bare, Cepos, hvorfor skal vi lytte på det? Cepos, Cepos, Cepos. Fuck Jonas fra Cepos. Det var sådan, der var faktisk ikke en eneste kommentar, hvor de ikke nævnte, du var fra Cepos. Der var en, der forholdt sig til indholdet, ikke? Nå, det var der måske. Okay, den så jeg ikke engang. Hun skrev sådan lidt, kunne det ikke også være, at selve, altså det, at man ligesom strædte frem og siger, at nu er der noget nyt og sådan noget, kunne det ikke have en positiv effekt? Og det var så en af de ting, jeg præcis havde skrevet. Mm. Der kan godt være sådan en, ligesom tage fat i folk og sige, rusk og sige, hey, der er sgu en virus, du lige skal være opmærksom på. Ja. Det er ikke bare everyday. Men det var bare, ja, vi kom jo så fra den der snak om, at man selvfølgelig skal være åben over for selv folk Cepos. Når man er i politikens segmentet, så kan folk fra Cepos også godt have pointer og omvendt, ikke? Men det er også en af de ting, hvor jeg tænker sådan lidt, at der kan man måske være med til at påvirke noget. Jeg ved ikke, om den gjorde det vel, altså, men jeg har ikke set andre tænke de der tanker i samme grad, og ligesom prøve at så tænke sådan logisk over det, og struktureret og økonomisk. En artikel, du har skrevet, som der har påvirket, eller ikke påvirket mig, men den har i hvert fald givet mig nogle andre tanker, det er det her med lokalbanen i Jylland. Hvad fanden var det for en, hvor det var... Letbanen i Aarhus? Nej, men den, du, hvor du refererer til... Vestbanen, en, ja, hvor det er billigere at sende folk i taxa, ja, end, det, ja. Hvor jeg tænkte, what? Altså, fordi jeg sad og læste der tingene igennem, og tænkte, har jeg lige læst det, jeg var nødt til at læse det igennem. Altså, det, men det er, vi har kørt med en gang. Så. Det er politikken, er det værste, ikke? Altså, de det er fandme vildt. De skulle overveje, at de skulle skifte den her bane ud med en bus i stedet for, ikke? Og så, nu kan jeg ikke huske detaljerne 100%, men det var cirka sådan her, ikke? At den var mere miljøvenlig, ja. Det ville være bedre, og det ville være billigere. Og så ville de miste et statsligt tilskud igennem de her... tilskud, de får fra staten. Som blandt andet afhænger af, hvor mange kilometer lokalbane du har. Ja. Og så er det der at sige sådan, okay, det er en rigtig god idé at lukke den, men det koster også penge, på grund af de her transfereringer, ikke? Og så endte de med at så sige, at så må den køre videre, ikke? Og det er bare... Det er så vildt, altså... Og det er sjovt, de sad helt åbenlyst og diskuterede det, ikke? Sige, at skal vi gøre noget for samfundet, altså for Danmark, eller skal vi gøre noget for vores eget område her, ikke? Ja. Og er det grimt? Jamen, det kan være lidt... Altså, det er faktisk også svært selv for... altså, jeg synes også, det er lidt svært, fordi man er jo valgt til at håndtere, altså at gøre noget for sit eget område, så det er også lidt svært at bare sige nej til de penge, der er. Det kommer jo ind på, om man er lokal patriot eller patriot. Det er jo nok det. Det er jo egen interesse. Altså, jeg kan love dig for, hvis jeg er regionspolitiker, så tror jeg sgu da også bare, at jeg har tænkt, fuck, så må statskassen bare... Vi skal have nogle flere baner og omfartsveje, og jeg ved ikke hvad. Flere baner. Men vi skal have nogle omfartsveje, altså, nogle flere motorveje ned gennem Midtjylland, det skal vi bede om. Ja, men det der, altså jernbane er bare frygteligt dyrt. Men det der gjorde mig, det var bare, jeg har altid tænkt, at jamen, altså, desto flere tog, desto bedre, og miljø og grønt, og så videre, og så videre. Men det der, det var, sådan, det var et meget godt indblik i, at jamen, det skulle ikke alle køre med toget, og det kan godt være, at de laver alle de her, du ved, letbaner, eller baner rundt omkring i Jylland. Det er sådan, hvis folk ikke kører med det, altså jeg troede alle folk brugte alt offentlig transport, der var, det fik ligesom åbnet min, så der gjorde det i hvert fald en forskel med den artikel, kan jeg sige. Ja, der tror jeg faktisk, mange har en fejlopfattelse, fordi de fleste kører med tog, når det er myldretid, ikke? Ja. Mm. De kommer ind i toget, og så kigger de sådan, der er mange, der bruger toget. Præcis. Men hvis de nu kørte med toget uden for myldretiden, så ville de jo opdage, at det, altså selv S-toget er jo relativt tomt, når du kommer derude. 100. Også hvis du tager rigtig sent hjem fra byen, så er det også bare helt dødt. Ja, så er det måske nogle indvandrerdrenge, der kommer og stikker der ned, men det er jo så, hvad det er. Eller? Hvad det var, Mette Frederiksen nu sagde? 15-17 indvandrerdrenge. Ja, 15-17 indvandrerdrenge der bare terroriserer hele Danmarks S-togsnit. Der er noget om snakken, men altså... Det er aldrig oplevet. Det er imponerende, hvis der er 15-17 gutter, der gør. Du er også gammel og tager ikke sent hjem fra byen, Jonas. Jeg har oplevet masser af... hjem fra haveforeningen af. Jeg har oplevet... Masser af sådan nogle projekter, der er blevet vedtaget, ja, selvom det var verdens største hul i jorden. Ikke? Det er skørt. Et spørgsmål, som liberale typisk er dårlige til at svare på, i hvert fald dårlige til at sælge, det er, hvordan de vil takle indvandring. Fordi det er jo nok gået op for de fleste, at indvandring fra visse dele af verden kan være et problem. Hvordan vil liberale mennesker takle den udfordring? Jamen, det er jo sjovt. Altså, jeg kommer altid til at ligge mig et sted i midten, hvor jeg ikke rigtig bliver venner med nogen som helst, fordi at du har jo selvfølgelig det, som jeg tror, jeg vil gøre. Det er sådan i virkeligheden måske meget klassisk liberalt, og nogen vil sige lidt naiv tilgang. Åbne grænser, lukkede kasser. Altså, og det skulle man have gjort fra start af, fordi så ville du ikke have de problemer, du havde nu. Fordi problemerne opstår, når du får nogen, der kommer ind med en anden kultur, som så bliver sendt på overførselsindkomst. Når de så har været på overførselsindkomst i 10 år, kan være, de får lov at blive statsborger. Men når de så bliver statsborger, så har de stadig ikke lært Danmark at kende, og de anerkender slet ikke kulturen. Så jeg vil sige, en løsning vil så være at sige, så kan vi måske godt diskutere nogle kvoteflygtninge, men så skal vi fandme også tage os af dem, ikke? Altså, du ved, ordentligt. Men en anden løsning i forhold til sådan, hvad de ting der, det vil simpelthen være at sige, når du skal et statsborgerskab, så synes jeg ikke, det er for meget for langt at sige, så er der sådan en erklæring. Jeg bakker op om den danske grundlov og demokratiet og de værdier, som grundloven ligesom
stedfester. Ikke at du skal skrive, at du er kristen, men bare, jeg synes, det er fair nok at sige, du bliver statsborger i Danmark, så vi er egentlig ikke kommet for at afvikle demokratiet. Det synes jeg er fair. Er det ikke fuldstændig ligegyldigt sådan et stykke papir? Jo, men det vil så gøre, at hvis de så, hvad kan man sige, går imod det, så kan du... Så det er en prenuptial agreement. Hvis man, man kommer ind som indvandrer, og så underskriver den her erklæring, og jeg tror ikke, de kommer til at overholde nødvendigvis, men det vil sende et signal. Og jeg tror bare, problemet med det hele er, at der er nogle reelle problemer, og det er jo en kulturkamp. Altså, og det er, kulturkampen står mest af alt mellem islamisk kultur og vestlig kultur. Og de to ting er meget, meget svære at forene. Og derfor kan man jo også godt tænke i, altså, at det er jo selvfølgelig problematisk, at du så har lukket enormt mange ind med islamisk kultur, som du har givet en hel masse overførselsindkomst, og så måske endda også givet statsborgerskab osv. Men når du skal gå ind og håndtere det der kultur noget, så synes jeg, at mit problem som liberal tit, det bliver, at det bliver meget mere sådan en statsopgave. Mm. Altså, at integrationen er per definition en statsopgave i Danmark. Altså integrere, som ikke virker. Som ikke virker, fordi det er ikke en statsopgave, det synes jeg ikke, det skal være. Og jeg synes også, at mit problem bliver tit, når du så prøver at sige, at vi har nogle problemer med islamisk kultur, og den trussel, der kan være derfra, så laver vi statsindgreb. Altså, du ved, med, at så må du ikke bygge en moské, og du må ikke gå med burka, og du må ikke sige det her i din moské, så bliver du straffet. Og du ved, alle de her forskellige statsindgreb, der kommer for at prøve... Statsovergreb, som kommer for at prøve at inddæmme truslen. Altså, jeg synes bare, det er mega, mega, mega svært at være liberal i den her. Ja, fordi skaden er nærmest sket, ikke? Så det er svært at se liberale løsninger nogle gange på de problemer, som staten allerede har gjort mega store. Og det er også det, jeg siger. Når jeg går ind for det her, så er det jo, hvis jeg skulle kigge på sådan principielt, hvad jeg kan forsvare. Ja. Men det ville også forudsætte, at du så rent faktisk havde gjort det førhen. Man kunne så sige til en start, så hvis du ikke har dansk statsborgerskab, og ikke har arbejdet 5 år, så fjerner vi bare din overførselsindkomst. Mm. Og så må vi jo så se, om der så kommer oprør i gaderne, eller hvad der gør. Men det vil jeg jo synes, det kunne være sådan en liberal løsning, fordi jeg tror, en stor del af det, og grunden til, at det er så ubæredygtigt i rigtig mange indvandrermiljøer, det er fordi, at de har været brug af fødselsindkomst. Og selvfølgelig handler det om kultur også. Men jeg synes bare, at kulturkampen er ikke et statsanliggende på den måde. Du kan godt sende nogle signaler, for eksempel ved at lave sådan en erklæring med statsborgerskabet. Det er også åben over for, at der kan være nogen, der vil sige, at det er en form for tankekontrol og så videre og så videre. Men altså, jeg tror, at man skal prøve at kigge på, hvordan gør man så, at de så kommer ud i samfundet, og så må vi som civilsamfund ligesom gøre noget mere for at prøve at presse på. Men den er bare svær, netop som du siger, fordi skaden lidt er sket, ikke? Tror du, velfærdsstaten er den primære årsag til, at vi end, hvor vi end i forhold til, altså selvfølgelig velfærdsstaten kombineret med åbne grænser, men hvis vi havde haft lukkede grænser og ingen velfærdsstat, tror du så, at der simpelthen bare var en masse mennesker, der ikke ville være her? Ja, det tror jeg. Det virker 100%. Som en no-brainer. Altså, det er 100%. Selvfølgelig, altså, der er en grund til, at folk de vandrer herop igennem en masse forskellige lande. Og masser af sikre lande, man kommer igennem, og stopper man lige det land, hvor der er allerbedst, eller måske Sverige bedre, men for hvis man skal blive boende. Ja, jeg er helt enig. Altså, med, altså, mit udgangspunkt er, at jeg synes ikke, staten skal blande sig i, hvem jeg bliver kærester med. Nej. Eller arbejder sammen med, eller sælger mine produkter til, eller sælger min bolig til, eller noget som helst, alt det der, vel? Så i forhold til indvandring, nu der er jeg helt på linje med dig, der, det må handle, altså, man må lukke kassen på en eller anden måde, det er jo sindssygt svært, at det kommer til mange år for lavet et system, der kan håndtere men, det. Men man skal bare heller ikke være blind for, at de der hurtige løsninger, som DF og Nye Borgerlige andre sælger, det er jo heller ikke nogle løsninger, som bare fjerner problemet sådan her, fordi så havde vi ikke haft problemerne en dag. Så vores løsning er selvfølgelig langsigtet, men den er måske rent faktisk liberalt forsvarlig, også principielt, og ville måske kunne virke på en anden måde, end bare blive ved med at give overførselsindkomster, og så lave noget symbolpolitik, ikke? Altså, så det er også bare, det skal man også huske, at det, godt, det tager lang tid, fordi det er et stort problem. Altså, det politikerne typisk foreslår, når det handler om, altså nu, hvis du starter om dem, der er her i forhold, altså de problemer, der er her, så er det tit at så finde på nye lov, man kan lave, ikke? Altså man skal forbyde og alle mulige ting, jeg sagde, ikke? Men jeg tror altså også, man kunne vinde noget ved at kigge på de lov, der begrænser deres muligheder for at agere i samfundet, ikke? Altså sådan altså integrationsydelsen, den synes jeg er meget, meget lav, når man ser den i forhold til, at det faktisk er ret svært at så komme ind på det danske arbejdsmarked, fordi at du, altså på mange områder, der er der jo overenskomster, der er jo minimumslønninger gennem overenskomsterne, ikke? Enten fordi der er en overenskomst, eller fordi at det kan blive, altså de er bange for, at der skal komme konflikter og sådan noget. Hvordan mener du det? Der er jo ikke en lovbestemt minimumsløn i det. Nej, men vi har nogle fagforeninger. Der er jo ikke tit, at der er nogle private virksomheder, der havner i problemer, fordi de, fordi fagforeningerne er sure på dem på en eller anden måde, ikke? Og så bliver de blokeret. Der kommer 3F-mafiaen. For ikke hentet affald og sådan noget. Og det synes jeg, det er en af de problemer, der er. Der er også kommet den er snakket om mange steder, men en godskørselslov, som betyder, at hvis du skal køre med
varer for det, der hedder fremmed regning, altså mellem to forskellige. Hvis du har en virksomhed, der kører med varer for andre virksomheder, ikke? Ja. Så skal du have en uddannelse, og du skal, der er nogle forskellige ting og sager, du skal igennem. Ikke? Men det er jo alt sammen sådan noget, der er med til at så, i hvert fald gøre det første trin ind på arbejdsmarkedet for folk, der har svært ved dansk og sådan noget, sværere. Ja. Så der er altså også nogle masse regler, der holder folk, der forhindrer folk i at blive integreret. Ikke? Så hvad tænker du, at hvis man kunne betale folk 50 kroner i timen, uden at fagforeningerne kom og ødelagde ens virksomhed, så ville det være godt for integrationen? Det tror jeg, det tror jeg. Det vil give mulighed for at komme for det første ben inden for arbejdsmarkedet, og så lære dansk og lære dansk arbejde. Altså, det er jo skide komplekst. Jeg havde en kammerat fra Iran på et tidspunkt, som han har flyttet tilbage. Iran var det. En, der spillede fodbold med. Mm. Og når vi var sammen med dem, så var det, altså der var sgu bare mange situationer, der var lidt kikset, ikke? Fordi de opførte sig anderledes end os. Mm. Altså, der var et kulturelt forskel, som ikke var ondsmænd på nogen som helst måde, men som bare var, hvor man lige skulle følge hinanden af og sådan noget, ikke? Og det er jo sådan noget, de kan lære, hvis de kommer ind på arbejdsmarkedet og får lov til at arbejde et eller andet sted for 50 kroner i timen. Men det har de svært ved nu, ikke? Og de har svært ved at komme ind og køre varevogn, som måske var noget af det, de kunne gøre, sådan, ikke? Men alt det der kulturelle noget med, at jeg har sgu ikke, personligt har jeg ikke det helt store problem med sådan nogle, altså ikke ghetto i den negative forstand, men det der med, hvis der er en klynge af folk, der tænker anderledes end mig. Det har jeg, men kommer det igen på, hvad de tænker? Altså, jeg tænker, hvis der var en stor ghetto i København med thajer, så ville jeg være sådan, åh ja, whatever. Fordi er du sikker på det? Fordi så tror du ikke bare, det ville være det nye, der ville være generende? Ej, ja. Fordi problemet er jo for eksempel også, at hvis du kigger... Voldsparatheden er noget andet, og deres forhold til andre mennesker og forholdet til demokrati og ytringsfrihed, altså det er jo ikke engang så længe siden, det var tidligere år, der kom den der undersøgelse med altså, indvandrere af muslims baggrund, da det er 76%, der vil forbyde islam, eller kritik af islam. Prøv lige overvej det. Det holder jo minus i Danmark. Hvem siger du, 76% er indvandrere? Muslimske indvandrere. Og hvor stor en andel af befolkningen er det? Ja, det ved jeg ikke. Altså, men altså, er vi nede i 5% eller sådan noget? Nej, der er jo lavet store undersøgelser om, hvad både efterkommere og nuværende indvandrere, de mener i forhold til danskere. Altså, der er en meget, meget højere... Ja, det er med på. Nå, men hvor mange det er? Men altså, det konservative bud er jo, der er 300.000 muslimer i Danmark. Omkring. Og så nogle gange kan Paludan lige at sige, at der er 700.000, men... Så er det er 5-7% eller sådan noget, ikke? Mm. Og så er der sådan en del af dem, et flertal af dem, der mener, man skal have et kalifat, eller fandme jeg, ikke? men det er jo stadig en meget lille andel, så jeg synes stadigvæk godt, at man bare kan behandle det her som en kamp om idéer, ikke? Altså, jo, det er også... der kan godt være nogle af de her idéer, som de kommer ind med, ja. Som vi siger sådan, ah, det er jo egentlig meget smart, som vi så kan låne over i vores smeltedeal, og så røre rundt og så sige, nu har vi faktisk et endnu bedre Men jeg har et meget som dig, altså, mit største problem med alt det her, det er faktisk, jeg tror, man glemmer idékampen, fordi du så tænker, nu prøver vi bare at sige, vi sender jer ud, og vi forbyder nogle af de ting, som er en del af jeres sådan, ideologi og religion, og så tror jeg nogle gange, man glemmer idékampen, fordi så får jeg slet ikke taget debatten med dem, fordi man bare bliver så sure på hinanden. Og jeg tror, altså der hvor du virkelig kan vinde noget, det er bare pis svært, og det tager lang tid, og det er bøvlet igen. Det er meget kompliceret, det er ikke lige så nemt som at lave en hurtig løsning og sige, nu må moskéer ikke være i Danmark, nu er de forbudt, eller hvad ved jeg, man kunne finde på. Ikke? Det er at sætte sig ned, jeg tror, hvis du snakker med folk og kører den der idékamp, det er jo sådan forandringer for alvor sker i verden. Det er jo ikke ved en eller anden lovgivning, det er jo ved idékamp, og du får ændret nogle ting der. Jeg tror, hvis du sætter dig ned og snakker med folk, så tror jeg godt, du kan overbevise mig om, at det kalifat måske ikke er helt lige så godt som Danmark. Og jeg tror også, du kan overbevise kvinder om, at det måske faktisk ville være meget fedt ikke at gå i burka og blive tvunget til det, og få tæsk af manden, hvis man ikke gik med den, og så videre. Man kommer nok et stykke af vejen med. Man kommer et stykke af vejen. Det er svært at komme helt i mål, fordi kultur stikker enormt dybt og dybere end mange liberale, altså sådan, hvad nogen vil betegne som konfirmandliberale, det vil folk sikkert betragte også som, men altså, der er nogle fraktioner af liberale, ja, sådan noget, der ikke ser kultur som en kraft i mennesket, der sådan rigtig betyder noget. Jamen, det er det jo, og det er måske den definerende kraft. Ja, men jeg er enig. Der findes undersøgelser, som viser, at danskere, eller skandinaver, der er flyttet til USA, de klarer sig bedre end... Det er jo selvfølgelig 100%. Altså, men selv mange generationer siden, ikke? Det, man minder over også, altså... Okay, så jeg har det lidt på samme måde, som du siger, du ligger lidt et sted i midten, at jeg har det på samme måde. Jeg vil gerne have, at vi ikke rigtig tager imod så mange flere fra udlandet, før vi har styr på dem, vi har. Og det, jeg synes, bare, udlandet mener du et specielle lande. Du mener jo ikke Nordafrika og Mellemøsten. Du mener ja, du mener jo ikke USA, Amerika eller, og Japan nej, og sådan noget. Men gælder det også, hvis folk kommer og kan klare sig selv? Altså hvis nej, det er noget helt andet, men jeg mener bare hvis okay, så jeg har en ligesom du har en kammerat fra Iran eller Irak. Iran. Så har jeg en kammerat fra Syrien, og han har været i Danmark i 6 år, og jeg har jo fulgt hans sag, og jeg har også været med til at hjælpe med at få slået bordet et par gange hos hans sagsbehandler.
det er nogle inkompetente mennesker, der sidder ude i de integrations sprogcentre og sådan noget. Der er så mange mennesker, der ser det her. Jamen, han er bare et navn i mit Excel-ark, og han skal bare videreformidles. Så han er uddannet læge, som siger, okay, det er ikke helt den samme uddannelse som læge i Syrien, som det er i Danmark. Okay, der er nogle ting, der lige skal matches op. Men han skal bare lære dansk, og så kan han komme ud, så det kan godt være, at han kan blive socioassistent, eller det kan godt være, at han kan blive sygeplejerske, han kan blive et eller andet. Han skal bare lære dansk. Det, de har gjort, det er, at de har smidt ham i zoologisk have, med nogle sådan zoologisk have, sådan noget aktiveringstilbud, sammen med en flok drankere. Og hvis ikke han har været der, jamen, så er han rengøringsmand, sammen med nogle andre, der snakker arabisk. Det er bare sådan, nej, det er overhovedet ikke vejen frem. Altså, han kan være en meget, meget fornuftig del af samfundet, hvis man får implementeret det ordentligt. Men det er jo igen, fordi staten skal gå ind og styre det. Hvis han selv kommer til, så kunne han slet ikke skulle have noget med at gøre. Der slet ikke var et incitament for, at man kom herop. Så var han taget til Tyskland i stedet. Ja. Og det havde han også haft det godt med. Hans venner har det godt i Tyskland. Der er ikke noget problem i Tyskland. Men jeg tror bare, i forhold til den politiske indvandrerdebat der, så er det altid mere stat, der svarer det. Jo, og det synes jeg er problemet. Jeg kunne godt tænke mig, at man begynder at tænke, okay, er der nogle steder, vi kan gøre noget, hvor det er mindre stat? Og det kan for eksempel være mindre overførsler, og det kan også være mindre regler, der ligesom forhindrer mig at komme ind på arbejdsmarkedet og sådan noget. Men det er jo hele tiden det her med forbud mod X og Y og ghetto-lister. Det er forbud, det er mindre eller flere overførselsindkomster, og det er sådan på den måde altid, ikke? Ja. Og jeg synes, man går meget på... Altså i forhold til, at vi også har snakket om ytringsfrihed og sådan noget, så går man jo meget på kompromis med nogle af de her og retssikkerhed og sådan noget. Det der med, at man ligesom kan blive straffet ekstra, hvis man er inden for et eller andet geografisk område. Det er jo helt væk. Det er jo helt væk. Prøv lige over, det. Blander sig i din påklædning. Du har fuldstændig afmøblet retsstaten. Og sådan noget. Det er sgu ikke den måde, vi skal kæmpe med idéer på. Vi skal kæmpe på idéer med at sige, at vi... Altså for det første er vi så mange flere end dem, så... Der er nok nogle grupper i samfundet, der er sikkert farligere for os, ikke? Altså, men vi det ved jeg ikke, men jeg synes bare, det er udtryk for... Jeg synes også, vores idéer er meget bedre. Men de er jo selv lige vores idéer, på nogen måder i hvert fald, fordi rigtig mange af de idéer, vi har til løsninger, det er noget, der giver politikerne mindre magt og ikke mere magt, og det er bare helt ufatteligt svært. Hvis man nu tænker overordnet dansk kultur, der tror jeg bare nogle gange, at folk de er så angste for, at islamisk kultur kommer, og det kan være en trussel mod alt, vi kender, at de slet ikke orker at skulle argumentere for deres egen kultur. Og så ender man med at lave det der, hvor du prøver at forbyde så meget som overhovedet muligt, at man udfolder sin islamisk kultur, og hvad der nu ellers skal følge med der. I stedet for at prøve at sige, nu prøver vi at sælge den danske kultur, kan du følge mig? Altså, fordi jeg tror alligevel, der vil være mange, hvor at du over generationer, det tager lang tid, sådan noget pisse her. Det er ikke nemt at leve et multikulturelt samfund. Men jeg synes bare, løsningen i et multikulturelt, multireligiøst, multietnisk samfund, det bør være en større mangfoldighed, altså større frihed, større mangfoldighed af ytringer, større mangfoldighed af påklædning osv. osv., og ikke en mindre. Uanset om du er Støjberg eller Zenia Stampe, så det, som der bliver argumenteret for, det er mindre mangfoldighed. Altså, du enten skal prøve at inddæmme det nye, der kommer ind, eller du skal prøve at inddæmme det gamle for at gøre mere plads til det nye. Og jeg synes bare, du skulle sørge for at trække så meget stat som overhovedet muligt ud af alt det her. Og så sige, at løsningen kunne for eksempel være, så giver vi ikke overførselsindkomster til indvandrere mere. Og så kan vi bekendtgøre over for de indvandrere, der er i Danmark, der ikke kan forsørge sig selv. Sorry, de ryger om lidt. Du har nogle år til at finde ud af det. Ja, og så forsvinder de. Så står de i kø til Sverige, men så må Sverige tage sig af dem. Og hvis de så begår kriminalitet, så er vi også bare nødt til at være sådan lidt mere hardcore. Hvis du ikke har et dansk statsborgerskab, og så har begået et eller andet heftig kriminalitet, så må det jo for helvede kunne være muligt at komme af med dem. Ikke? Altså, det må man jo også være ærlig at sige. Altså, man får statsborgerskab ved lov, derfor kunne man også argumentere for, at man kunne tage statsborgerskab fra en ved lov. Ja. Det kan man godt, og der kan selvfølgelig være nogle glidebaner i det der, fordi problemet kan jo så være, at du så vil kunne have nogen, som siger, hvis du er bare det, du er muslim, er nok til, at du ikke skal have et statsborgerskab, for eksempel. Og det synes jeg jo ikke overhovedet. Det er jo ikke det, det handler om. Det handler jo sådan set om, at du kan jo... Problemet med islam er jo, at det har været sådan en uforanderlig størrelse i sådan den begyndte, og det der er problemet ved den religion sammenlignet med så mange andre. Du har det også med ortodoks jødedom, det er også en uforanderlig størrelse. Du ser det med omskæringsdebatten. Fuldstændig umuligt at forestille sig for rigtig mange jøder, at du kan være jøde uden at snitte forhuden af din søn. Ja. Og der må man jo nok sige, det må for helvede kunne lade sig gøre. For eksempel bare lave et eller andet ritual, og så sige, når han så bliver 18, og han bliver 15, hvad ved jeg, så kan han få lov til selv at sige, vil jeg omskære sig eller ej. Så kan vi socialt presse ham til at gøre det alligevel. Ja, men det vil stadig være et skridt på vejen, kan du følge mig, ikke? Altså, det er jo det der problem med islam, det er, det er sådan en uforandrelig størrelse. Der er behov for en eller anden form for reformation i islam, hvis man sådan kan kigge på lidt mere, hvor problemet er, ikke? Altså, at du godt kan vende dig til, at
det er der jo selvfølgelig heldigvis flere og flere, der begynder at gøre, at du godt kan have islam og være kulturmuslim og have det som så stort set alle danske kristne, ikke? Altså at det ikke behøver at være det, der styrer dit liv og alt, hvad der foregår. Men det er fucking bøvlet spørgsmål der. Du er også lige blevet næstformand, var det ikke sådan, det var? Nej, bestyrelsesmedlem. Bestyrelsesmedlem, ja. I den der forening Frafald, ja. Som jeg ikke har hørt ufattelig meget om, andet end det er sådan lidt noget kontroversielt noget, der er bare på en hemmelig adresse og en generalforsamling, der ikke var helt åben og sådan. Ja, men det var vi nødt til. Ja. Desværre. Men hvad handler foreningen om? Det er en forening, som hjælper frafaldne muslimer, altså eksmuslimer. Og folk, som sådan tvivler og måske gerne vil forlade islam, men som er i et miljø med social kontrol, hvor det bare er fucking svært. Og det er jo igen det der, prøv lige at overveje, der er jo ikke nogen andre religioner, hvor at det øjeblik, du forlader islam, så har, du basically et skyde, et sigtekorn i hovedet. Ja. Og sådan er det for, der er nogle meget, meget modige mennesker, der ellers med i foreningen. Jeg er jo selv ateist, antiteist og så videre. Har aldrig været inde over nogen religion. I hvert fald været med i, jeg læst meget om religion og sådan noget. Men det er jo fuldstændig vanvittigt. Så det, som I virkelig bare gerne vil med den forening, det er, det handler ikke om, at vi skal kritisere islam helt vildt. Vi kan være til kritisk, som vi vil overfor islam, alle mulige andre steder. Det er bare at lave nogle samtalegrupper, nogle netværk, nogle fællesskaber for folk, der enten har forladt islam, og derfor for eksempel bliver truet af familiemedlemmer, eller lige pludselig har hele deres familie vendt ryggen til dem, eller de kan ikke komme i de gamle kvarterer i deres by, fordi så spytter folk efter dem. Der kan være alle mulige ting, ikke? Det kan også være folk, som overvejer at forlade islam, men som virkelig ikke ved, hvad fanden de så skal gøre, fordi så vil det, har deres mand sagt, at så vil han slå hende ihjel. Der kan være mange forskellige ting, så det er virkelig bare at lave, det er jo desværre et ærgerligt ord, et safe space for eksmuslimer og sådan tvivler, fordi det simpelthen bare er, det der er så mærkeligt med islam og muslimer, det er den største religiøse minoritet i Danmark, men det er også den, der er allersværest at forlade. Jeg sad lige og tænkte, at det lyder mega meget som en fodboldklub. Du sad og sagde det der med, hvis du skifter til en anden, eller sådan noget. Det lyder virkelig meget som... Men det er sjældent, at folk, der skifter, bliver slået ihjel i Danmark. Ja. Trods alt. Og det er jo det, der er så forfærdeligt. Det er, altså sådan, jeg var lidt ude og bade og drikke på Ophelia Plads her forleden. Så faldt jeg i snak med en fyr, som havde fået glasskår i foden, som mig og en af mine veninder hjalp ham med at få det ud af foden. Faldt jeg i snak med ham om alt muligt. Og han var muslim, og så snakkede vi lidt om det, og han begyndte at sige, at han synes Erdogan også skulle styre Danmark, fordi han gjorde det godt i Tyrkiet. Spurgte jeg, så sagde jeg til ham, når jeg er i gang med at lave den forening, må jeg spørge dig om noget? Så sagde jeg, synes du, det skal være en dødssynd at forlade islam? Så sagde han, ja. Og det var bare en tilfældig mand, du mødte på gaden? Helt random mand. Han synes, det er godt. Og problemet er, at der er jo rigtig, rigtig mange, hvor det er de færreste, der vil udføre et mord på en, som har forladt islam, men der er rigtig mange, hvor at ideen er, at det er faktisk noget, som Allah kommer til at tage dit liv for. Ikke? Og det er jo fuldstændig vanvittigt. Så det er virkelig det, som foreningen skal. Og jeg håber bare, at sådan, selvom jeg jo ikke selv har nogen personlige erfaringer med det, at jeg kan hjælpe lidt til den ting der. Fordi nu har jeg også snakket med Mustafa, der er formand, og Miriam, der er næstformand. Og det er godt nok nogle vanvittige historier, de har. Der er også en med, der hedder Rula Akai, som er i familie med Ahmed Akai, ja. Som også har forladt det, og det er jo forfærdeligt. Altså. Så der er jo nogle problemer der, men det er jo sådan en civilsamfundsting, ikke? Altså, det er jo godt, at der kommer sådan noget, kan man sige. Men der er det jo så lidt med at sørge for, at lige de der samtalegrupper, vi ikke bliver infiltreret af en fra Hizb ut-Tahrir, der vil finde ud af, hvem fra Hizb ut-Tahrir, der er ved at forlade religionen, osv. Så, videre, og så, videre. Så der tager man bare lige lidt sikkerhedshensyn. Ja. Spændende. Mm. Det bliver meget sjovt i hvert fald. Men det er jo sådan noget, som jeg godt kunne tænke mig, der kommer. Det er interessant og sjovt, men ja. Ja. Interessant? Ja. Det bliver spændende arbejde. Spændende adrenalin-junkie, så? Nej, overhovedet ikke. Det bliver da vildt fedt at kunne... Altså sådan, det er jo selvfølgelig det er jo hårdt arbejde. Det er jo ikke det nemmeste frivillige arbejde, man kan lave, men det bliver da vildt fedt at så kunne gøre en forskel et sted, hvor der faktisk ikke bliver gjort noget nu til dags. Og det er jo sådan noget, som jeg synes, jo mere stat, der kommer ind i hele det her islam-integration, på en eller anden måde, så det sted, hvor staten går ind, så forhindrer man jo også, at civilsamfundet vil kunne gøre noget. Og det er sådan et generelt problem, men det synes jeg også er et problem med den her debat, at når man siger integration og alle de problemer, der er ved islam, det er noget, som staten skal tage sig af på en eller anden måde, med nogle forbud og nogle love og sådan noget, så ødelægger du også lidt muligheden for, at der kan komme en forening fra falden og alle mulige andre foreninger, som kan gøre nogle ting. Ikke? Altså, der er faktisk begyndt at skyde vildt mange af sådan nogle muslimske foreninger op. Der er en ny identitet, og der er kommet sådan en for kvinder, der forlader tvangsægteskaber også, og sådan noget. Altså bare inden for det sidste år, eller sådan noget. Så det begynder at komme mere og mere af det, og det ved jeg ikke, om man kan takke Yahya Hassan for, eller hvad man kan. Hvor mange praktiserende muslimer, eller folk fra muslimske familier,
overvejer at forlade religioner? Det ved jeg godt, du ikke kan svare på i et tal. Nej. Men altså, er det et meget, meget, meget lille minoritet, eller er der sådan en anselig procentdel af mennesker, der egentlig er i de kredse, der tænker, jeg kan egentlig godt bare være sådan sekulær firehjulsdansker og have et andet liv, end det, jeg har nu? Altså, det ved jeg ikke. Det er faktisk måske lidt svært at svare på. Jeg tror, noget, som er nemmere at sige, det er, at langt de fleste kunne måske godt bare tænke sig at leve et liv, hvor religionen fyldte mindre. Altså, og det er jo også et halvvejs frafald, og også noget, som bliver set ned på. Altså, mine bekendte på min alder, som er muslimske, så er det sådan noget med, altså deres familie ved måske ikke engang, de drikker eller fester. De har haft en kæreste, som deres familie ikke kendte til, fordi hun var jo dansker eller lignende. Og jeg tror, altså der vil forening frafalden, det er jo selvfølgelig for folk, som fuldstændig vælger religionen fra som udgangspunkt. Men der kunne man håbe, det kunne rykke noget, ikke? Altså, fordi det er jo det, der er problemet. Og det burde jo være muligt for eksempel at kunne sætte pris på de traditioner, som man har med, hvis man nu kan lide at faste og alle sådan noget der, og så ligesom sætte pris på alle de fine ting, der kan være ved ens religion, uden at den skal kunne styre dit liv i en negativ retning, ikke? Så jeg tror, mit bud vil være, at det nærmest er flertallet, der godt kunne tænke sig, at islam skulle fylde mindre, men de simpelthen, de holder også øje med hinanden og sådan noget, ikke? Ja. Og det er nok alligevel et mindretal, der i hvert fald har mod til fuldstændig at forlade religionen. Jeg ved ikke, hvor mange der vil gøre det, hvis det bare var uden konsekvenser, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er jo grunden til, altså alle religioner nogensinde har vokset så store, det er jo vold og social kontrol, det er jo ikke idékamp. Jeg ved ikke, hvad tallene er i Danmark, men jeg mener, at i England eller i Storbritannien, der er det 96% af muslimer, mener, at det er altså man skal dø, hvis man forlader præcis islam. 96%. Mm. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad tallene er i Danmark. Jeg ved ikke, om der er lavet undersøgelser på det. Det er der givetvis. Men det er jo nok til, at altså, du ved, dem, som har forladt islam, der er med i bestyrelsen, altså, de har jo fået trusler siden, og altså, det er ikke længe siden, vi stiftede den. Og de lever også alle sammen altså i forvejen, fordi de har forladt islam og været i mere eller mindre grad offentlig omkring det. Lever de jo med nogle sikkerhedsforanstaltninger og sådan noget. Og noget af det, som foreningen også kommer til at skulle gøre, det er faktisk bare at give husly. Ja. Altså, hvis du lige har forladt islam, så skal du have et sted at bo. Og det er ikke altid, der er plads på krisecentrene. Hende Miriam, der er næstformand, hun har fortalt sådan, at tit så kommer folk hen og vil egentlig gerne forlade islam, men så bliver det afvist fra krisecentret, fordi der ikke er plads. Så kunne de ikke forlade islam alligevel. Så må de gå hjem. Og det er typisk kvinder. Ja. Så det er ret hæftigt, men det er jo en del af det også. Ja. Men det er rigtigt, det er svært som liberal, det der islam noget. Også fordi, jeg ved ikke, hvordan I har det. Altså, jeg ved, du også kan være rimelig islamkritisk og sådan, med nogle problemer, der kan være ved indvandring. Man bliver bare hurtigt sat i boks. Du bliver hurtigt tænkt, at så fordi at jeg er med i sådan en forening her, eller fordi jeg kan kritisere nogle problemer, der kan være med islam og indvandring, så er du nyborgerlig, stram kurs, eller måske det, der er værre. Men det er jo igen det der med, hvis ikke det er populært, så er du fjende. Altså det er populismen, vender vejen frem. Jamen, de vil bare gerne sætte ind i kasse, og jeg synes, det er meget, meget svært som liberal. Og jeg tror, der er mange liberale, som holder sig ude af den helt bevidst. Det var mit indtryk, da jeg var med i lav. Der er mange liberale, som så ender med næsten at lægge sig mere op af radikal venstre, simpelthen af frygt for at blive sat hen i nogle meget illiberale strømninger. Mm. Altså blive sat i boks med dem, ikke? Og det er jo også ærgerligt, selvfølgelig. Så man må bare prøve at insistere på, at man godt kan gå ind for frihed, og måske stadig kritisere de ting, der nu skal kritiseres ved indvandring af islam, ikke? Tiden løber, og det sidste spørgsmål, tænker jeg, det er, er danskere egentlig liberale? Altså, for at hoppe tilbage på det spor, eller er vi danskerne bare socialdemokrater helt ind i benet? Er der ingen håb for ude overhovedet? Tror det ikke, vi er det. Jeg tænker, altså er der andre lande, hvor de er mere liberale, end vi er? Det er et godt spørgsmål. Altså man kunne sige Schweiz for eksempel, der er man nok ikke engang mere liberal, der er man bare dybt konservativ, og så bliver det sådan til en mere liberalistisk verdensorden, fordi de simpelthen bare ikke har ændret deres samfund i så høj grad, og deres stat, som vi har, så virker de bare mere liberale. Men jeg ved ikke rigtigt, om der findes meget mere liberale mennesker i verden, hvor der er sådan en liberal party i sende. Altså der er virkelig mange ting, som vi kan gøre i Danmark, og andre bare siger, det er jo dit valg. Men tror du ikke, det er sådan værdimæssigt liberal måske? Altså prøv, sådan vil I høre et vildt fakt? Ja. Mm. Hvis homoseksuelle skal adoptere børn fra udlandet, så er der kun to lande, som Danmark har aftaler med, der vil lade homoseksuelle adoptere et barn. Ja. Da jeg hørte det, tænkte jeg bare, what? Altså, det tror jeg, altså. Og det er ikke engang, det er sådan noget Colombia eller noget andet. Altså, men jeg tænker sådan lidt, hvorfor, altså hvad med Spanien og Tyskland og sådan? Det er måske ikke kæmpe stor overraske, men hvorfor kan dansk far ikke adoptere, altså bare fordi man er homoseksuel? Men det synes man jo som dansk, det er sindssygt mærkeligt, ikke? Det er rigtigt. At blander sig i sådan noget. Og det siger vel noget om, at vi er rimelig åbne overfor. Der er måske noget i forhold til det økonomiske og sådan noget, men på alle andre aspekter af livet, synes jeg, at vi er rimelig
Så meget frisindet måske, rimelig, ikke? Ja. Jeg er rimelig liberal. Der er mange ting, som vi ikke synes, at staten skal blande sig alt for meget i. Der er også masser af steder, hvor vi har problemer, men hvis man, altså, og det vil nok altid være i et samfund, hvor folk skal leve side om side, at man er uenig om ting. Ikke? Men jeg synes, når man ser sådan ud i verden, så er det jo ikke fordi, at det... Når vi har sådan nogle møder med andre liberale tænketanke, sådan nogle konferencer og sådan noget, ikke? Så de historier, man hører, er jo fuldstændig sindssygt, ikke? Altså, så bliver... I forhold til dem, de snakker med, er meget værre end dem, du snakker med, eller hvad? Altså, men også nogle af de problemer, de så snakker om, så snakker sådan, det er også lidt problem med topskatten, og så siger jeg, okay, vores leder kan ikke komme i dag, for dem bliver arresteret af politiet, og sådan noget, ikke? Ja. Ja. Og det er jo land, der ikke ligger mere end 1000 km fra os, eller sådan noget. Jeg tror, vi har det rimelig godt, trods alt, rimelig godt smør. Så nogle gange skal man også passe på at tænke, at vi lever i... en socialdemokratisk diktatur, og vi er så tæt på vi er så tæt på holocaust af liberale. Men jeg tror bare der er ikke særlig mange andre lande i verden, man kan flytte til, og så have det lige så godt som i Danmark. Altså det er selvfølgelig rigtigt. Altså jo, Norge og Sverige og Island og Finland og sådan noget, ikke? Men altså lige snart kom væk fra Nordeuropa. Sige Sverige, ved jeg ikke, om jeg vil bo i. Selv mange steder i USA, synes jeg heller ikke er specielt. Altså, der er mange, der har sådan en idé om, at USA, det er sådan et liberalistisk paradis, ikke? Men de har jo der er også så stor forskel på staterne, jo. Det er både dem, de har også kæmpe problemer med omfanget af regulering. Altså, der er jo simpelthen så mange. Og de har noget af det største stat, man overhovedet har set i verdenshistorien. Ja, det har de jo, den amerikanske stat, den mest magtfulde og kraftfulde stat, man nogensinde har set ever. Så at blive, man bliver tit skudt i skoene, det gør jeg ret tit i mit kommentarfelt på YouTube. Hvorfor flytter du ikke bare til USA? Det er jo bare det, du gerne vil. Det tror jeg, alle oplever. Det gør alle liberal, ja. Så jeg tror, at... Altså relativt i hvert fald, er Danmark meget liberal, ikke? Er de liberal nok? Nej. Nej, selvfølgelig ikke. Det kan ikke, næsten aldrig blive liberalt nok, jo. Men jeg tror ikke, vi skal skamme os over, hvad vi er henne i Danmark. Vi må bare blive med at fortælle vores idéer og argumentere for, at det her det er en pissegod idé. Uanset om de er røde eller brune eller hvad de er, ikke, så argumentere for, hvorfor det her det fungerer, ikke, og hvorfor det virker gennem historien. Så kryds fingre for, at det går. Det kan, der har jo været eksempler på tilbageslag gennem historien, ikke? Altså med samfundet, der egentlig har kørt fint. Venezuela. Jeg ved ikke, hvor fint det kører. Jeg så sådan en grafik, hvor var det sådan en gennemsnitsindkomst per borger i Venezuela, eller var det deres BNP eller sådan noget. Man kan sådan se, at de startede herop, eller de fløj op af listen i 50'erne og 60'erne, og så nu ligger de sådan rigtig meget nede og roder blandt de aller værste socialistiske stater i Syd- og Mellemamerika. Men det gode er, at nu kigger andre lande til Venezuela, så er sådan, okay, det var en dum idé, det der med at nationalisere de vigtige... Det er rigtigt. Blandt andet. Så det er måske noget af det, hvor jeg tror, vi måske skal være en lille smule, jeg ved ikke, hvordan de har i forhold til EU og sådan noget. Altså, jeg tror, EU lige nu er det en kæmpe gevinst, ikke? Fordi der er frihandel indenfor. I det mindste, så ligger der nogle restriktioner for, hvad politikerne kan gøre i Danmark i forhold til frihandel og sådan noget, ikke? Og der er også nogle, altså, det der med, der er nogen, der beskytter vores individuelle rettigheder i et eller andet omfang. Men jeg vil være der, hvor jeg synes, du er på tipping point, hvor EU gør mere dårligt for alt liberalt, end det gør godt. Det der med, jo mere overstatsligt det bliver, jo mindre... Jo mindre konkurrence er der mellem staterne. Men det bryder lidt med dit decentrale... Hvad var det princippet, du kaldte det? Subsidiaritetsprincippet. Ja, det bryder lidt med det princip af, det kan man godt sige. At være EU-tilhænger. Gør det ikke? Jamen, jeg ved ikke, om jeg er EU-tilhænger. Jeg siger bare nøgternt, at jeg tror lige nu, hvor vi står lige nu, der tror jeg, det er en kæmpe gevinst. Altså, der tror jeg, EU gør mere godt end skidt. Hvorfor? Jeg forstår ikke helt, hvorfor det gør mere godt. Det hele der frihandelsmarked. Altså, hele frihandelsideen. Men nu er de begyndt selv at indkræve skatter, de begyndte at, altså grunden til, at vi har racismeparagraf, som er, som den er, og så videre, det er jo også på grund af EU, og mange af de lovgivninger, der kommer i EU, det er jo over halvdelen, er det ikke flertallet, størstedelen af de lov, der kommer i Danmark? Det er meget i hvert fald, meget stor fraktion. Nej, så stort ikke, vi har faktisk nogle notater på vej, men det betyder helt sikkert noget for lovgivningen i Danmark, ikke? Det er også det, jeg siger, fordi jeg tror, når man har sådan en der, så vil det vokser bare, ikke? Altså, der er ikke rigtig... Det er ligesom velfærdsstaten, det vokser bare. Man kan ikke skrive forfatninger, som, som begrænser statens vokseværk, vel? Det er ligesom at have en lille bit smule kraft, har jeg set sådan et meme med, i forhold til... til anarkisme. Og jeg synes, det er fedt at sammenligne staten med kraft. Så er der sådan et billede af sådan en kirurg, der står og skærer i en eller anden, og så står der... Mike, the minarchist surgeon, I'm just gonna remove a little bit of the tumor. Eller just leave a little bit. Men det tror jeg, man skal... Det er også derfor, jeg har det. Jeg vil gerne have en lille smule kraft. Derfor, jeg synes, det der subsidiaritetsprincip er vigtigt. Det er, fordi det er vigtigt med konkurrence, ikke? Og det fjerner man jo lidt, når man har sådan noget... Det er jo røget big time EU. Og jo mere man lægger over til... Jo mere altså, Stine Bosse og hendes venner, de får deres vilje. Jeg var i radio-debat med hende, det var ikke nemt.
Hun var meget flink, jo, men altså, fuck. Og hvor det ender hen, det ved jeg ikke, men det er sådan nogle ting, som jeg er lidt nervøs for. Skal vi runde af med, at Stine Bosse er flink, men vi kan ikke lide hende alligevel? Lad os kalde den der. Hvad så, Klaas? 180grader.dk, der kan man selvfølgelig finde ting. Ellers Klaas Thejlgaard.dk, er der andre steder, man kan... Jeg har fået en rigtig politiker-Facebook-side, hvor jeg skriver sure ting ny og næ. Så for pokker. Tit sådan noget ytringsfrihed, Mohammed-tegninger, jeg er sur på Mette Frederiksen. Ja. Det er sådan en god pærevilling. Ja, så der kan man finde Klaas Thejlgaard. Klaas Kirkby Thejlgaard. Sådan. Jonas? Jeg hedder Jonas Erby på Facebook og Twitter, og så er der Realstaten. Ja. Jeg tror, hvis man søger på hashtag Realstaten på nærmest alle platforme. Nej, ikke alle, men ikke TikTok er vi ikke på endnu. Men, jeg er kun på TikTok. Jeg skal danne en eller anden regel på TikTok. men så finder man også det der Realstaten ting der, ikke? Perfekt. Hashtag Realstaten. Jamen, det var dagens afsnit med fokus på liberalisme. Tusind tak, fordi I har lyttet med. Og skud ud til mænd. Og liberalisme. Og liberalisme. Skud til mænd og liberalisme. Tak for det. Bum. Et svær i hovedet, eller et eller andet. Det var i hvert fald den træplade, der sad i bunden af Dolphs mund. Fløj ind i Jonas Schmidts mund, så tænderne knækkede ud, og han blødt ud over det hele. Og Dolph råber normalt, du ved, Johannes Schmidt Nielsen, din neak.